til for PL Show en podcast om verdens bedste liga. Det er selvfølgelig Premier League. Også efter den her uge med en masse europæiske nederlag. Mit navn er Dan Siglov, og med mig i studiet, der har jeg som altid Clark James og Jonathan Ryging Larsen. PL showet vi har bragt i stolt samarbejde med Power. Og The Old Irish Pop. Tusind tak til dem for at være med ombord, og meget mere for dem lidt senere. Vi kan dog bare lige ganske kort annoncere, at det er altså på lørdag, at du skal komme til en stor og meget, meget lang dejlig dag. Fuld af Premier League-fodbold sammen med os på de Old Eyes Pop Vesterbrogade. Uh -huh. Det er den lige på den anden side af Tivoli. Vel mødt, de her. Dejligt at se jer. De de tak skal du have. Nu sagde du som altid, at du flankerede os. Ja. Det Men det okay, var okay. du jo ikke da du åbenbart havde inviteret dig selv i studiet til uh, PL Extra lancering. Ja. Ja. Tak for invitationen. Ja, lige, ikke? lige præcis. Oh. Oh. Yep. Yep. Jamen, jeg ville bare gerne have, at det havde sådan et, et bundniveau. Ja. Yeah. Jamen, det kan jeg forstå. Ja. Uden afbud. Det fik så også. Ja. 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 det var virkelig godt. Men tak. Ja. tillykke med dit nye Se uh, mig, <laughs> jeg er Daniel-format. <laughs> kan I mærke det, jeg går Harry Styles <laughs> ja. på jer nu? Ja, ah, ja. ja det er skønt, ja. op. Det ja. går One yeah. Direction. Yeah. Lot yeah. mere Robbie Williams, ikke? Det er mere den overgang, vi er. Oh. Ja. Take ah, tal for dig selv jeg må bare ikke sige noget. Jeg modtog billede af dig i morges, og der kunne jeg godt mærke, at vi to er ikke fra samme generation. Hold kæft, hvor så du herude ud efter en tur i byen Der ligner lignede jeg faktisk Robbie Williams, <laughs> efter sådan en Jamen Jeg var ude og smage lidt på livets buffet i går. Min kæreste kiggede mig over skulderen og sagde, hold da op, han ser gammel ud. Beklager. Jeg havde det også dårligt, men jeg har det fint nu, men trods alt, altså jeg sidder og drikker Red Bull, det gør jeg normalt aldrig. Den er uden sukker ganske vist, men øh, den skal lige øh, kickstartes, ikke? Jo. Det var fordi, du tog forskud på glæderne, fordi Manchester United har sikret sig en finaleplads. Ja, og ved I, hvad Så det stort koster tillykke. at tage en taxa hele vejen fra Hovedbanegården hjem til Allerød? Nej. Nej. 700 kroner. Sådan. Godt. Sådan. Men, men... til gengæld faldt jeg i søvn. <laughs> du tog ikke lige forsædet og bare tog en samtale <laughs> med homie? Nej, <Nå>, okay. Øv, <laughs> øv. Uh -huh. Ja. Ja, ja. Men, men... Clark, mens står har spillet sig, jeg fik om finalen. <laughs> ja, det var med hiv og sving. Det glæder mig til at høre en, en analyse af fra den anden ende af bordet. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Ej, hvor er det godt super bagstiv, der allerede har taget øh, øh, hul på glæderne med finalpladsen, og jeg ved ikke hvad, men vi er her i PL Show, simpelthen så taknemmelig for øh, den fine modtagelse, vi har fået på mit nye format, PL Extra, som altså kommer til at udkomme cirkus en gang om øh, ugen, og det er altså hen mod slutningen af det, sådan, så man kan gå øh, på weekend med det, hvor vi får samlet op på midtudkampene, når de bliver spillet, men også de større historier, og i det hele taget, så var det øh, det, det er sådan et format for at gøre det ganske kort, som, øh, som mest af skal fungere som sådan en, ah nu er det weekend, det skal være den der pepper, hvor man lige får, øh, får det hele med, Hurra, hurra, og så kan man ellers få resten her i pl -showet. Og den slags, det kan jeg altså kun lade sig gøre, takket være de mange af jer, som altså har valgt at sige, ved du hvad, det kunne vi da godt tænke os noget mere af, og derfor har sig ind i PL-klubben. Det hele foregår ind på pl eller man kan også bare skrive pl vi har begge domæner, så er det bare med at gå ind og så få sig ind, og man kan melde sig ind for mellem 25 og 100 kroner om måneden, fuldstændig valgfrit, hvad for et beløb der er i, hvad kan man sige, mell mellem de to søjler, og øh, på den måde altså være med til at holde PL ekstra i ikke mindst fordi, at vi lakker jo altså mod enden på sæsonen, og hvis man godt kunne tænke sig at der var lidt mere på League-dækning ud over bare hvad der er for sæsonen når de øh, 38 runder er spillet så er det altså en mulighed at øh, få med sig ind og få hjulpet det yderligere på vej. Simpelthen, simpelthen. simpelthen. Derudover, når man altså er medlem af PL klubben det er jo ikke bare for at hjælpe, det er jo også for at hjælpe sig selv med Fixed Features, hvor man altså kan få åbnet op for en lidt mere flydende deadline, end øh, det som gratisterne render rundt med, men så er der jo altså også lodtrækninger om, øh, altså, en øh, valgfri trøje for FIT-CBH og øh, altså, gavekort og headset for Power og en mundlig optrækning om en fodboldrejse med øh, Travel Sense. Jeg har lige en enkelt bemærkning omkring det med fodboldtrøjerne. Det har og jeg det også. Er, ja? Altså 2030-planen, der er jo, at vi bliver kategoriseret som en NGO, fordi så kan man faktisk trække det fra i skat. <laughs> yes, <laughs> ja. jeg tager lige Red Bullen ja, fra ham Den der er anden. konfiskeret. Er du sindssyg, sy mand? Han har registreret os på Cayman Island, inden han er færdig med <laughs> den der. Det får det til at lyde som noget negativt. Jamen, det var bare, det var ikke for at åbne mikrofonen, når vi skulle gøre det her, vel? Nej, okay. Ah. Ja. Yes. Ikke en grund til at komme i Panama Papers Ej, ja. igen. Det, jeg prøvede at sige, det var, Jonathan, at eh for fispe på og Akka Astrid skal jo lige lyde. Nej, man kan jo ikke lige gå ind og bede om Battista trøjen eller Fiorentina med, jeg ved ikke, hvad Nintendo logoet. Æ, rare vintage for 25.000 kroner eller hvad ved jeg. Prøv at holde et et, et, et snit der hedder omkring de 750 kroner på trøjerne, så æ, er vi altså også langt for vej, og så kan man jo lige spæde i kassen, hvis man lige vil det sidste stykke over stregen. Men Arke Astrid er simpelthen så sød og venlig med at æ, få hjulpet vores mange venner u efter uge. vi er så glade for at have dem med ombord. Mega. Det er som power, som også har så lyst til at hjælpe os på basis. Men dem vender vi tilbage til. Ja. Skal vi ikke finde ud af, hvem det er, som øh, får nogle lommepenge i fedt-CBH-shoppen i den her uge? Hvem har vundet en valgfri Stort tillykke til Lukas Sommer. Sådan. Tak Lukas. Jeg sagde, det var en dårlig idé at lukke op for muligheden for, at man kan få andet end Premier League-spillere, ikke? Jo. Bag på trøjen. Ja, ja, ja. Det, det, kan jeg ikke huske, hvornår du gjorde. Ja, det var for, for, nogle uger siden. Ja. Da, der var en, der havde spurgt, om man gerne må vælge noget andet, men det er jo ikke det. Det er jo værdien af trøjen. Ja. Altså, man skal lige være lidt rimelig i sig. Ja, ja. Mm. ja. ja. det er jo klart. Det er jo klart. Altså, vi også have fedt CPH i næste uge, ikke? Det er jo, det var det. ikke noget, ja. noget, at lukke sommeren bare gå ud nu og sige, så er det sommer, og så <laughs> bare river helt noget <laughs> ned fra med. Ro på, ikke? Alt med, med, og... med nogle, uh... ja. Ja. meget godt overspil der. Tak, Jonathan. Yes. Når det kommer for dig, så betyder det så meget. I den her var. uges PL-show, der vil vi gerne uh, slå et slag for, FF-koppen, den er altså selvfølgelig lever i allerhøjeste <laughs> velgående. Og det med lidt mere spænding, end de fleste af os måske havde regnet med denne søndag. Lørdag var der altså også godt med spænding, fordi det var et godt nok et, et småtræt Manchester City-mandskab, som stillede til kamp. Chelsea havde også spillet i, det var så ikke midtugen, men begyndelsen af ugen. Så er der er rigtig meget FA Cup fodbold blandet med nogle gode kampe i Premier League, synes jeg. Så mit spørgsmål til jer, det er, har I lavet op? Jeg spørger ikke dig. Clark, har du lavet op? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Kan du være med på at studie for en Velkommen til PLC. Premier League skuffer aldrig, og den forgangne uge havde købet en gigantisk dessert i form af både europæisk og engelsk kopfodbold. Vi vender det hele i denne uges udgave. For hvad i alverden skete der lige med Palace? Viste Arsenal mesterskabsmarginaler? Er Liverpool ude af formkrisen? Er Brentford reddet? Og er Forest forfulgte af Luton-fans i varvognen? Vi tager det hele under kærlig behandling. Mit navn er Daniel Siglau. Med mig har jeg Clark James og Jonathan Ryding Larsen. Velkommen til PL Vi lægger for land med den første af to semifinaler. Sådan er det jo altid i kopturneringer. Men den første, den bliver altså spillet lørdag, hvor Chelsea mødte Manchester City på Wembley. Og det i en semifinal, hvor jeg ellers skal love for, at Chelsea kom og spillede deres chance, var. Ja, det gjorde de, og man kunne godt mærke, at der var et hold, der havde mere energi i stængerne, end, end et andet. Og, og Chelsea, øh, jeg var, Altså, det er jo et hold, der i den her sæson oftest der mødt op, når de har mødt øh, modstandere fra den bedre ende af tabellen. Og de har haft et godt tag på Manchester City. Det er som om, de har haft evnen til at stikke kniven ind nogle steder, hvor det gør lidt ondt på dem. Øh, især i det her 4-4-opgør i efteråret, men også i opgøret på Etihad øh, i, i starten af, af 2024, hvor man også får et uafgjort uger, et resultat med, og det var tæt på at blive, øh, blive det samme den her gang, nemlig et kryds. Men jeg synes, at... Øh, ja, og, og endda mere til, ikke? Chelsea har jo mulighederne for for alvor at det her City-hold øh, over flere omgange, og især i første halvleg med flere Store chance. Jeg har lige set denne her Nicholas Jackson-friløber øh, igen fra en anden vinkel, sådan lidt skævt fra mål, hvor du kan se, at han trækker uden om at matække og har fuldstændig frit mål. Men den ligger åbenbart, føler han lidt, øh, da han er ude af balance til hans venstreben, og så får de ikke puttet kniven ind. Og det var lidt overskriften. Der, der ligesom prægede den her Chelsea-præstation. Det, det var lige ved at næsten og rigtig mange gode sekvenser, rigtig mange gode øh, spillerbygninger og, øh, og muligheder, der bare lige manglede den sidste afslutning af aflevering. Øh, også rigtig godt eksemplificeret med Ben Chilwells løb op ad kanten til sidst, hvor han bare skal servere den for Raheem Sterling derinde. Men det forblev lige ved at næsten, og så kender City deres besøgelsestid. Ja, yeah. sådan er det jo altid med dem. Og øh det er i hvert fald på de hjemlige breddegrader. Ikke europæisk i den forgangne uge. Det vender vi tilbage til. Men øh, vi skal også nok nå til øh, en hånd i muren og alt muligt andet. Fordi det var jo selvfølgelig også lidt øh, udslagsgivende, fordi der ikke blev dømt et straffespark. Mm. Ved, ved mange mener, som var i hvert fald klart. Klokke, klart. klart for mange. Ja. ja, for dig også. For dig ja, også. Ja, 100. Ja. 3 ud af 3 ved, ved rundbordet her vil sige, at den havde vi sgu nok dømt. Men øh, vi er ikke Luton-fans i varvognen. Mere om det senere. Jonathan, dit <laughs> <the> take på <laughs> den her er <laughs> Ja, totalt so klæfhænger. Øh, uh, ja, men med de samme overskrifter, som uh, Clark det skal op med. Jeg var faktisk... Uh, jeg, synes, jeg var sådan, jeg synes ikke, det var sådan mega spændende, det her opgør, for at være helt ærlig. Jeg synes, uh, det var jo klart, at, at det var forventeligt at sige, det ligesom ville sætte sig på spillet, fordi det er nogle gange det, som de går ind til med kampene. Men ja, de var virkelig, virkelig trætte både fysisk og mentalt efter den her, det her exit til Real Madrid i Champions League. Og så var jeg skuffet over Chelsea, at de nemlig ikke formåede at omsætte nogle af de her mange chancer, som de havde til, til scoring. Og de havde jo det perfekte udgangspunkt. De kommer ind til det at opgør med en 6-0 sejr i bagagen, ikke? Cole Palmer, der, der har været score fire kasser, ikke? spiller sit livs bedste fodbold, og så ender det bare i, i det rene ingenting. Og det har bare været fortællingen om, om Chelseas uh, sæson, ikke? At det har været lige ved at næsten. De kan jo stadigvæk nå den her 6. plads, og det vil jeg også sige, altså det må være succeskriterier nu. Men ja, jeg, jeg, jeg vil sige, altså lidt heldigt også måske for City, ikke, at de får, får skovlet den her ind over. Det er jo selvfølgelig mm. bare forskellen på det at være et, et hold med en, en klokkeklar vindermentalitet, og så dem, der er stadigvæk under opbygning. Men ja, jeg, jeg synes... Øh småskuffet over den her finale? Ja, men det, det, jeg synes, det er svært, for jeg synes egentlig overordnet, at præstationen fra Chelsea var, var ret god, især de første 45 minutter. Jeg synes, man kom koncentreret til opgaven, men, men, men der, der biler jo en eller anden Wembley-forbandelse over det her Chelsea-mandskab oven på den her Carabao cup finale mod Liverpool også, og man kan bare ikke formå at putte den i kassen. Der bad man også i tilbud, og det gjorde man også i det her opgør, men jeg synes jo, at man på mange måder også spilmæssigt frustrerer City i, i, i de første 45, får dem ud af fatning. Der er jo klart også et aspekt her i, at at City har spillet meget fodbold på det seneste, og det øh, indhentede dem i det her opgør. Jeg tror også at den mentale nedtur fra Midtugen, ja. De, som du siger, Daniel, kender deres tid her, men man gør det så ikke i Europa i Midtugen. Det er sjældent, man ser, at City laver den fejl to gange, og det er faktisk sjældent, at jeg oplever, at City virker som et hold, der er ramt på moralen. Mm. Det virker ofte som sådan en maskine, der bare kører dig ud af, men det følte jeg lidt, at de var i den her første halvleg. Og Guardiola sagde det jo også øh, efter kampen, at han synes det var fuldstændig sindssygt og uacceptabelt, at man lader City-Chelsea være den første kamp her i, i, i weekenden, når ingen af de tre andre hold i semifinalerne, udover dem selv, havde europæisk deltagelse i midtugen. Og det kan jeg også godt forstå, men det var rart at se dem være menneskelige for en gang, sådan set fra, fra ud, ja, okay. ud fra at se der uden man havde aktier med i kampen ikke? og vanvittigt, at de alligevel overlever det her med tanke på, at man kunne altså, kigge på John Stones i første alder han står nærmest og kaster op på banen ikke? altså de så rigtig drænet ud alligevel, for de rystede sig sammen og trækker på erfaringen Ja, og apropos erfaring, så er det jo øh, påfaldende, at det er Bernardo Silva der går ind og scorer det afgørende mål en af skurkene for det her midt-uopgør mm. mod Real Madrid, det straffespark der, den der mislykkede panenka det er altså det er på grænsen til det kriminelle ikke? men han rejser sig jo og spiller dem i, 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 i FA Cup finalen igen så hatten af for det uh, men ja jeg kan godt forstå hvis man sidder som Chelsea fan og skriger for over det jeg vil egentlig gerne lige fremhæve uh, udover Bernardo Silva som uh, den åbenlyse fordi ja, det er ham der får den i, i, i kassen en, en Kevin De er jo også bare en mand, hvor man kan se han er så træt, altså han vil bare gerne hjem til stor øh, hovedpude og Netflix og ikke lave noget i de næste 3-4 dage. Hold op, hvor så han træt ud, men hold op, hvor han havde meget kvalitet, han kørte den på rutinen, han kørte den på den kvalitet, han altid medbringer sig. Det er jo altså bare en udsøgt for så ser der altså også i sekvensen omkring målet her, wow mand. Mm. Yeah. Wow, wow, wow. Og Doku, der øh, igen yeah. kommer ind og, og, og gør en forskel med, med sin bevægelighed og, og sin, sin timing i de her stik ned i, i, i bagrummet øh, til en De der, øh, der så altså kræer og, øh, og ja, øh, han, har, han har haft en god uge. For Chelsea's vedkommende, så er det her jo lidt af en bed, fordi det var netop et Manchester City-hold, som måske var lidt mere til at tale med, så at sige, i forhold til energidepoterne, som var godt udtømte. Men det skal jo ikke være den ensidige fortælling. Vi har været lidt forbi, at Chelsea, som du siger, spiller gode for første 45 minutter. Jeg synes også, der er en masse struktur, der begynder at hænge sammen. Vi så altså også efter 6-0-sejren over Everton, at den, den øh, ubesejrede stime, så at sige, i hvert fald i ligasammenhæng, den begynder også at give noget nu. Man kan vælge nogle af de samme på nogle af positionerne. Det er slet ikke i forhold til den standard, som andre kan i, i toppen af tabellen, men, men for vedkommende begynder der at være noget struktur, der begynder at være noget skelet. Og jeg tror et eller andet sted, der må sidde nogle af Chelsea-spillerne i omklædningsrummet og være forbandet over. Først og fremmest hele den her scrabble omkring øh, situationen i mandags. Den skal vi ikke bruge mere tid på. Men, men at det så netop at det er den sønder i form af Nicholas Jackson, som ikke sender dem altså på sejrskurs og finalekurs her. Det må man sidde og være lidt ærgerlig over. Men altså, det var bare ikke der selv. Nej, og jeg, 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 synes ikke, at vi kan parkere den der debat omkring okay. hele det her straffespark. Fordi det er jo netop også været en del af fortællingen, ikke? Med, at det er alle mulige andre ting og i omkring Chelsea, der trækker overskrifter. Hvis det ikke er Positino, så er det en af spiller eller ejerkredsen, ikke? Og det var jo forbandet ærgerligt, fordi de spillede fremragende mod Everton, at det alligevel er det her straffesparkskontrovers, der ender med at trække overskrifter, ikke? Øh, Og det tyder jo netop også på, at, at det er bare en trup, som bevares af ekstrem ung, men men der er også noget ubalance internt. Nå, ja, men det, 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 er... det, det, det synes jeg i endnu højere grad bliver tydeligt gjort her efter slutfløjt øh, på Wembley, hvor øh, du ser en Thiago Silva, en mand, der har vundet alt i gamet, en kæmpe karakter og en fantastisk ambassadør for, for, for Chelsea FC og er jo også en publikumsfavorit 39 år gammel. Du ser ham stå og nærmest være i gråd efter det her nederlag. Det gør ondt på stoltheden for sådan en som ham at være en del af en enhed, der er så meget undervejs, som Chelsea er. Altså de, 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 er jo, de er jo ikke det færdige produkt, og, og han har ikke tid til at vente på, at det her hold udklækker for Stor og det, det, det har nok været et hak i stolthed, men måske også en realisering af, at det her det var punkt punktummet for ham i Chelsea FC. Og det er et hårdt punktum at sætte midt i tabellen og uden nogen finaler eller eller ting det at spille. Det var sidste tur til Wembley for ja. hans vej komme formentlig hvis man skal tro at øh, han er på vej Præcis. Og så kigger man i baggrunden, hvor Noni Madueke øh, render rundt og griner lidt med Jack Grealish, og hvor man tænker, hvad hvad foregår der, mand? Hvorfor er der ikke nogen finger på pulsen her? Hvorfor er der ikke altså der, der er ikke rigtig nogen balance i, i i det her. Og jeg synes bare det opsummerer meget godt det vi har haft svært ved at sætte ord på i den her sæson i Chelsea, nemlig det rod, som også et eller andet sted er en en, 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 attitude ting og en, en, manglende sådan sammenhængskraft i i omklædningsrummet i forhold til, øh, altså, hvad, kan hvad, hvad, føler, ja, hvad ja. føler vi lige nu? Hvad er, hvad er holdmoralen? Hvad er team spirit? Altså, og det, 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 synes jeg, jeg synes, det er for under, at en mand som er, du ikke får hænge ham yderligere ud. Men ovenpå, at han var en af hovedpersonerne i det, i det her straffesparks moralsforleden. så har man lille lidt ydmyghed øh, her ovenpå det, og måske lige viser lidt mere sådan føle og mm. har lidt situationsfornemmelse, ærligt talt. Okay. <laughs> Noteret. Vi kan ikke komme uden om det. Æh, vi sidder tre mand høj og siger, at vi er nok dømt det straffespark. Altså, hvor, hvor, kriminelt er det her? Jamen, jeg synes, det, det har været endnu en weekend, hvor der har været så mange ikke-kendelser, som er totalt håbløst. Og jeg ved, at vi kommer op tilbage til Nottingham Forest, som det også gik rigtig, rigtig hårdt ud over senere. Men, det er jo dybt latterligt, det her. Æh. Ja, og, og, det er jo noget, der formentlig har været med til at være kampeafgørende, det her. Ikke? Det, det er, er det jo, fordi ja. Bormer, han scorer på alle sine strafspark, ja, så det, det havde havde været i det, ikke? Jamen, ja, det kan du ikke komme under om. Så sådan er det jo. Ja, ja. Nå, men helt sikker. Ja. Øh, det har der at bruge tid på det, ikke? Det, er jo fandme, at hvis ikke hver uge, så hver anden uge, at der er en eller anden bare kontrovers, ikke? Og, ja, altså nu har de jo fået uh, indført det her semi-automatiserede offside for næste sæson, og Gud skal takke og lov for det, men der er stadigvæk et stort arbejde for at strømme det her noget mere. Mm. Der er ingen af altså, der med det. Nej, Simpelthen. Og her der øh, kunne det jo, og det er jo ikke engang på teoriet, øh, teoriens overdrev overhovedet, men øh, kan altså være ganske afgørende for, for Chelsea's finalechancer, som er altså løber ud ud sandet. Og i stedet for, så er det Manchester City, som viser høj moral og viser høj arbejdsomhed og høj kvalitet i mange facetter. Jeg så et citat fra, øh, jeg tror det er Phil Foden, jo det var det. Uh, og så, så, spørgsmålet så, hvornår det er frem, men, men, jeg synes bare, det var meget sigende. Uh, han fortæller, at der er påskrevet på træningsanlægget i Manchester City, at der er påskrevet, at der er ikke nogen, der har vundet fire Premier League titler i træk mm. endnu. Mm. står der. Og det er en motivator, apropos uh, hvad der så ligger for resten af systemen, Jeg tror altså mere, der står der, der ikke plads til morskab i Marshall <laughs> og <laughs> fortæl Chelsea, der går det stærkt. Du nævnte det her med, at de har en god stime i, ja. i Premier League. Den skal man bygge videre på. har ikke tabt siden 4. februar, så vidt jeg er orienteret mod uh, Wolverhampton. Uh, og uh, er det 8 eller 9 kampe? hvor ja, det, så tror jeg tror, det er 8-9 stykker. Ja. Og nu går man ind i en uge, hvor at man, man, har Arsenal uh, ude, man har Villa ude, og derefter venter et opgør mod Tottenham. Ikke? Altså, det er et hårdt program, men som du siger, Jonathan, den er op for grabs, den 6. plads, og uh, kan man tage noget af den form, man har vist i ligasammenhæng med ind i de sidste kampe, jamen så er, der, så er det åbent. Og ved du hvad? Er der noget, som Chelsea elsker, så er det at være en del af det headlines efterfølgende. Det er simpelthen en del af det. De vil rigtig gerne være med der, hvor det er sjovt. Og det kunne være sjovt, når nu den her sæson på mange måder har været, ikke, ikke til skraldespanden, men så i hvert fald noget, der har lugtet lidt derhen af, og det har været marginalerne. Det må vi komme til, når vi giver karakter efter sæsonen. Men når det nu har været sådan en sæson, hvor det bare har været Jesus Christ der skades helvede, og jeg ved ikke hvad så er det jo trods alt meget sjovt at kunne gå ind og få pur noget for nogen, trods alt, og ja, være med på den konto. Det ved vi jo også fra andre klubber, sådan er det jo. Det er jo en del af gamet også, når rivalerne de har store ambitioner, så kommer man... Det er jo det, Mads Holk har sagde engang. Der er folk, der puster balloner op, og så er der folk, der har eh, små eh, nåle. Ja, og Ja, ja det er rigtigt. Ja. Tror tror, men, men det skal jeg de, jo prøve, at Chelsea skal tilbage i Europa. Ja. Længere er den ikke. Og hvis det ikke er motivation nok for de spillere og den træner, der sidder derude, så skal de heller ikke være i klubben. Jeg tror, ambitionen er der. I hvert fald så er det ikke dem, der tager turen til Wembley igen i uh, FA Cup-finalen der i stedet for Manchester City. Og hvem skal de møde der, Jonathan? Man United. Sådan. Vi får en gentagelse fra uh, sidste sæson. Og uh, de skal stamme sig alvorligt an. Den røde del af Manchester, hvis de skal have en chance for at remoncere ja, får du til at sige det? Oh, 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 oh. Wow. Hva? Det var forårsudgaven jeg troede, af julemanden, der jeg troede, lige kom flyvende ind der i Jeg troede, jeg havde set det værste med det nederlag på Stamford Bridge. Det havde jeg ikke. Det er jo, jo sindssygt, det her. Altså, hvis det havde været et spil Matador, så var de rykket direkte i fængsel. Og ikke kommet ud igen. Jeg er totalt rystet, mand. Keane sagde, det bare ramte bagefter. United, de lignede Championship-hold i dag. Hvordan kan du? Du kan føre 3-0 med 20 minutter tilbage. Af en, fin af en, semifinale mod nummer 8 i championship, og så alligevel altså være to millimeter fra at tabe det hele på gulvet i forlængde spilletid, ikke? Der var Stakkels Victor, Victor Torp. Ja, ja. Det er... Ja, jeg, jeg er faktisk øh, måløs. Jeg, jeg, ved ikke, hvad jeg skal sige. Det klæder dig. <laughs> det kan jeg forestille mig, du siger. Nej, synes. det er mest på underholdningsbedien. Det, det, det var tydeligt, at det også var en rystet trup, da Højlund han afgør det her på, på, på det sidste straffe. Der var ikke den der forløsning, eller den der, eh, apropos nu snakker vi team spirit før, der var ikke hele den der eh, række af spillere, der kom løbende ned til ham for at kramme ham og ønske hinanden tillykke med, at man var i finalen der var bare, det var solojubel ud ja. mod Uniteds ende for Højlund, og så kom Eriksen ellers tristende ned, ned mod ham, og så tog det lidt tid, før det blev fuldt op. Det er jo ekstremt pinligt, og jeg forstår godt, at de skammer sig, for det skal de også, men de bliver nemlig også nødt til at have noget af den her situationsfornemmelse, for der sidder folk ude på lægterne, der har betalt tusindvis af kroner og pund for at komme ned til den her kamp, så kan du godt lige gå ud og fejre det med dem, ikke? Men jeg synes, der var et, et snært af afgangse over den her præstation fra Man United. Jeg synes allerede, man så det med målet til 1-2-3-0, at der heller ikke rigtig blev jublet der, at man tænkte, at det bare var en walkover. Men igen, vi har jo bare set det gang på gang i den her sæson, at United formår ikke at lukke kampe. Det gør de simpelthen ikke. Og øh, for mig at se, var det her det sidste søm i lige kist for Erik Ten Hag. Han er ikke den rette mand til at tage Manchester United videre. En managers primære opgave, det er at motivere sine spillere. Og det formår han ikke. Og men jeg hvad, ved godt, der er mange skader og sådan noget, men, men du kan jo ikke, altså det, det nytter jo ikke noget. Der. Nej, Kasemido i forsvaret og fuldstændig uh, er et skadeslasseret uden lige, men nu så jeg jo kun kampen second screen og havde lige de sidste minutter og sidde og mig lidt over. Øh, men øh, hvad gik galt? Altså hvad, Jamen, siden man har det i hænderne? Ja, det har man jo, men vi har jo set det så mange gange, at de ikke formår at koncentrere sig 90 minutter ad gangen de slår op i banen og trækker tempoet ud. Ikke? Jeg synes også, der var nogle af de her indskiftninger. Jeg forstår godt ideen ved at tage Christian Eriksen ind for at trække tempoet ud af kampen. Men helt ærligt, de fører 3-0. Er det virkelig en hold, altså værdigt Manchester United, at de skal trække tiden på den måde der? Under nap begynder også nemlig også at, stå over varmebolden forholdsvis tidligt i opgøret. Så jeg synes, de bliver malige. Og det skal man bare passe på med, fordi der er bare den her magi ved FFK. Det har vi set, og det så vi især med Coventry i den forgangne kamp, hvor de slår, hvor Rehaben taler sidst. Så ja, de, er ikke, de lærer heller ikke af deres fejl, og det er også noget af det, der er sindssygt farligt, ikke? når det er, du har med professionelle idrætsfolk at gøre. Jeg, jeg, jeg bliver nødt til at, ikke dig, men jeg, jeg bliver nødt til at holde dig op på, øh, på, på, den del, du siger, at det her, det var det sidste søm i ja. ligkisten. Også selvom man så tager til Wembley igen og har et andet udtryk og slår lokalrivalerne og får et trofæ igen anden sæson i træk. Ja, men jeg vil gerne lave en, en kort her og sige, så jeg min gamle hat. Jeg, jeg kan simpelthen ikke i nogen som helst scenarie se, at United de slår City i den her finale. Okay. Jeg synes, det virker øh, som en samlingsspiller, der mentalt er gået på sommerferie. Der er mange af dem, der ved, at de formentlig ikke har en fremtid i Manchester United. Øh, men, men den her energi, der ligesom er, eller mangel på samme, den fladhed, øh, den manglende vilje til at fejre, at du trods alt er kommet i finalen, og du har slået Liverpool ud øh, på vejen, det synes jeg skriger til himlen om, at, at der ikke er opbakning til den her manager, at de simpelthen ikke stoler på den mand, der står ude på sidelinjen ja. Okay. Jeg synes virkelig, det er, det er bekymrende, det her. Og det er virkelig et af de ord, jeg også har brugt allermest som Manchester United-fan de sidste 11-12 år. Men hold nu op, mand. Ej, jeg var på vej i Føtex for at købe popcorn, da jeg så Victor Torp, han scorede, men satan også. Der var du ikke så utilfreds med varevognen, var? Nej, altså der virkede det jo, men så kan man også, så, nej, men så igen, så kan man også bare sige, jamen, er, er det det, var skal bruges til, ikke? Så er vi tilbage med de her papirstørende afgørelser. Jeg synes, der var mål, og jeg synes, den skulle stå, men sådan er det, sådan er der så meget, ikke? Det var yder med lidt at holdningsskifte på et halvt sekund. Det virker som det skulle, men nej, jeg synes det om. Er... Nå, nej, men, det er jo, vi taler om det der med, hvad, er mening som med var? Er det at tage de der ja, altså, ja, der kendelser, ikke? Og tænke, okay, er det ikke bare en del af fodboldspillet, fordi hvornår er det, man stopper framed og alt det der, ikke? Ja, ja. ja men øh sindssygt underholdende igen, ikke? og var det bare godt for den her turnering. Uh, også efter en uge, hvor det er de her omkampe, de er blevet skråttet uh, endnu, apropos uh, søm i Ligisten, ikke uh, Vi har set det samme i i uh, Liga-Koppen, og, og, jeg synes, det er ærgerligt. Altså, fordi der er en del af, af FA-koppen, at de har mindre hold, de kan få de her returkampe og tjene en masse penge på billetsal og alt muligt. Jeg synes fandme, det er ærgerligt. Um, det er i hvert fald ærgerligt, at vi ja. er nået dertil, hvor vi er nødt til at skære til sådan nogle steder for at ja. gøre plads i en fodboldkalender, der er fuldstændig overproppet. Ikke? Ja, så, man, ja. Og man, man, kan jo så sige, der er, der, er jo flere hvad kan man sige, undersøgelser og alt muligt andet, der ligesom viser, at der er det der efterslæb, det berømte efterslæb efter øh, VM i Katar i, øh, i, 2022, og det er jo det, der er så ligesom praktisk skaderne ind, men, men nu er vi jo også efterhånden der, hvor man, man skal jo bare kigge ned på en kampkalender og så se, hold da, kæft, hvor skal jeg bare booke meget af min uge ind til fodbold efterhånden? Ja, men, ikke? På den ene anden konto, og, og det jeg egentlig bare vil sige, det er mere, at, at det ikke står tydeligt for enhver nu, at det er for meget. Jamen, yeah. ja. Så kommer der købet nye formater med flere kampe. Ja, væltende. Når man har kigget på. Jeg ved ikke, hvor mange klubber, der har fået smadret af sæsoner i denne Ja, ende. Ja, nå, men det er en ting, at der kommer nye udgaver af de europæiske turneringer i næste sæson med flere kampe. En anden ting er, at det kommer nærmest oven i den endelige bekræftelse, altså den her nedskæring uh, i forhold til FA Cup osv., det kommer nærmest oven i den endelige bekræftelse af klub-VM, som indtraf, eller indtræder næste år. Prøv at overveje, hvor alvorligt fucking tonedøv det er, at man sætter gang i sådan en turnering midt om sommeren i de år, hvor der ikke er slutrunder. Ja. Wow, man. Ja, det der, er, er... der er ikke mere tilbage. Det er så torske dumt, <laughs> ikke? Men den eneste måde, at vi kan få det vendt på, det er simpelthen ved at holde op med at se det. Ja, hvis der er tilpas så mange, der vi. gør det. Jamen, det er jo det, og det er jo det, der er problemet, med, fordi man kan ikke rigtig lade være, vel? Øh, det er Nå, jo det, der er så det forbandet det. ved at være fodboldfan. Ja, ja, men, men jeg det, synes det virkelig, det er ærgerligt, og ja, jeg er en total fodboldromantiker og nostalgiker, men det er altså det er verdens ældste kopturnering, det her. Og jeg synes, som noget af de seneste par år har der været nogle af de her kampe, som viser, at det stadigvæk, altså det har virkelig sin berettelse. Ikke? Jeg synes, at en af de største fortællinger ud over Coventry den her sæson, det har været Maidstone, ikke for den sjette bedste række, der også ja, kom præcis. mega langt. Det er ikke for den sags skyld. Ja, virkelig, virkelig ærgerligt. Ja. Men ærgerligt er det jo ikke, at uh, booke billet til Wembley. Og men at du gerne havde set Victor Top som matchvinder, det, er, det er lidt underligt, men, ja. men det giver mening. Har du Wright også, ikke? Altså ja, ja. også gerne, men det er superliga støv der. <laughs> ja. En, ja. han, vil bare ikke gribe den finale billet, jeg Ej, sidder og sådan der Jo, jo, selvfølgelig, men, men, de skal da også. Det, der, det, det er vi tilbage til, det er jo det eneste, der bare nogenlunde kan undskylde, kan undskylde det, der er sket i den her sæson for Man United. Ikke? Men uh, som sagt, jeg har utrolig svært ved at se, hvordan de uh, kan komme afsted med en, en sejr i det opgør. Den kommende uge bliver i hvert fald uh, rigtig spændende, for Manchester United bliver på den ene eller den anden måde hovedperson i forhold til, hvem der skal overleve og hvem der ikke skal. Mm. <laughs> fordi der venter jo altså kampe mod henholdsvis Sheffield United og Burnley. <laughs> ja. Begge opgør på Trafford. You're in for a treat. Det er ja. lige dig. ja. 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 ja så skal får jeg du endelig de i så? Ja. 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 Nå, det skal du Ja. ja, mod det er det rigtigt. ja. Fedt. Ja, jamen, det er altid dejligt at være derovre. Ja. Også fordi han mangler at købe en trøje til studiet. Det, gør han, ja. det er faktisk rigtigt, ja. ja. Du får lektier for skal jeg stå midt i de der dumme skilte, så? Ja. Hej uh, Rasmus, så giv mig din trøje. Jeg giver dig et med. Okay, jeg skal, nok, jeg skal nok gøre det. Den tager vi lige, når mikrofonen er snukket. Venner, det her det var et uh, FA Cup sidespring. I hvert fald et uh, sidespor, vi også lige skulle følge hele vejen til dørs. En Manchester-finale bliver det altså endnu en gang på Wembley. Og det glæder vi os rigtig meget til. Og selvfølgelig kommer vi her i FA-showet til at samle op på det, når den bliver spillet. Rigtig god tur til Wembley. Jo, jo, tak. Og lad os så komme tilbage til Premier League. Wolves, de mødte Arsenal i den første af vores matches of the week. Vi hopper lidt rundt i det, men øh, jeg synes i hvert fald, at øh, de kan god mening lige at tage noget Wolves og Arsenal her, fordi... Øh, det var da godt, også, godt nok også en øh, samling trætte gunners, vi havde at se her, var? Ja, ja, naturligt nok. Øh, meget samme overskrift som Manchester City i forhold til også noget mental træthed, der, der spiller ind oven på det her exit til, til, til Bayern München, som også var i flere omdrejninger, var det, var det, nok den første kamp, der også fik Arsenal lidt ned på jorden i forhold til også at mm. føle menneskelighed øh, rent defensivt. Øhm hvor man ellers havde en nær perfekt rekord øh, hele vejen øh, ja, øh, ind til starten af april 2024. Men så fik man altså indkasseret de her to mål mod Bayern München, og så kom man lidt ned på jorden i endnu højere grad i opgøret mod Villa øh, weekenden efter, og så altså taber man det her afgørende opgør nede i, nede i München. Og det var sindssygt vigtigt for Arsenals øh, resterende del af sæsonen, at man viste noget karakter og rejste sig oven på det her øh, Champions League-exit. Og det gjorde man. Øh, og man jagtede de her marginaler. Øh, det, var sådan rigtig, det var sådan en kamp, hvor man rigtig kunne mærke, at øh, man skulle ind og slå sig for at få et resultat. Og Arsenal øh, lod ikke rigtig til at være bange af sig. Øh, Kai Havertz, der nok er udsat for den værste øh, af, af de her taklinger, de her syngende taklinger, der kom fra wolves i første alder i dag. Jeg tror, det er Kilman, der fanger ham i en i en aktion, der nok var orange i, i min øjne. Men... Øhm men, men, det var det, der skulle til, og det endte også i sådan et rigtig pøllemål fra Tosar, ikke? Men, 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 sådan et, sådan hvilket vidunderligt pøllemål, Nå, men lige præcis, ja. ikke? Smuk og, på, på, det her tidspunkt... <laughs> Sammenhængende, ikke? Ja. Altså, på det her tidspunkt... <laughs> Så stopper I. <jeg. laughs> <laughs> på det her tidspunkt i sæsonen, der er det bare nogle gange de der ting, man skal grave efter. Det er nemlig de der marginaler og de der sådan tilfældigheder. Og det var bare, bare sådan en rigtig rubret sejr for Arsenal, som også bare blev fuldt helt til dørs med det her mål i tillægstiden til sidst af Martin mm. Udgår, ikke? Så øh, uh, for Arsenal, men sindssygt for at holde dampen oppe og holde presset på City til det sidste. Det er nemlig bread and butter det her, hvis der er dem, der vil med i mesterskabskampen. Og Ødegård øh, var jo også meget ærlig omkring det og sagde, at den sidste uge har været hård for os mentalt, men det er også vigtigt, at vi, at vi kan vise, at vi kan vinde grimt. Vi spillede ikke op til vores bedste i dag. Ikke? Øhm, så ja, og jeg vil bare sige, at jeg vil fremhæve Leandro Sosar. Han scorede sit Premier League-mål nummer 9 i denne sæson. Det er mest af alt i hans tid i engelsk fodbold. Og tænke over, at de fik ham for 30 millioner pund på et tidspunkt, hvor det er, at de lå og gerne vil have Michaelo Mudryk for uh, ja, mere end det dobbelte. Der tror jeg altså, at der sidder nogen der på den, uh, den tekniske ledelse i arsenal og tænker, der ramte vi altså Bullseye her. De sidder han, med deres overskæb ja, og han, kigger han, ned på netspænd og tænker, hurra. Fed spiller, ikke? Også fordi mm. der var jo noget bekymring omkring hans, kan man sige, attitude i Brighton, hvor der var lidt. han blev bare utilfreds, hvis han ikke spillede hver gang. Men det har der bare ikke været den af her. Fordi han er sådan en rotationsspiller, men han er også en, der bare går ind og leverer, når der så er, at han får chancen. Ikke? Så sindssygt vigtigt, at de får gang i ham igen. Også med Ødegård og hans målscoring. Jeg håber, at de bliver lidt bedre til at passe på Bukayo Saka, fordi han så virkelig, virkelig træt ud. Og ham får de altså brug for den sidste måneds tid her en uh, Leandro Trossard, som jo netop også er en del af, hvad kan man sige, af, af det mandskab, som nu er, er gået i, i toppen af tabellen. Også selvom at uh, Liverpool sejrer mod Fulham, så er det jo altså med en, en bedre målscore for Farsenes vedkommende, og den kommer blandt andet altså også af en virkelig, uh, en virkelig -virke stærk defensiv, som vi har talt rigtig, rigtig meget om. Men vi kan bare ikke komme udenom, at altså The Man and the Occasion, det er bare Trossard, mand. Ja. jeg, jeg har efterhånden ikke talt på det, men jeg synes at efterhånden, det er en del, det er sådan noget, hvor, hvor man, man skal helst ikke google det bagefter. Bare, bare gå med en fornemmelse, og den fornemmelse, jeg har nede med maven, det er mere, at trossard går ind og er afgørende. Ja, ja, og han er verdens bedste ikke? altså Det er sådan en, en tag det ikke i bogstaveligste forstand, jeg mener bare, at du kunne ikke ønske dig en bedre ja. mand end ham. Fuldstændig perfekt bredde spiller, ikke? og en mand, der kan fylde ud på så mange positioner rent offensivt, og går ind og leverer slutprodukt. Og er aldrig sådan bange for, hvad det er for en begivenhed, eller hvad for en kamp det er, han skal smides ind i, eller hvad det, hvad det er for en udfordring, han skal kastes ind over for. Uh, han griber det med begge hænder, en virkelig fornøjelse af en spiller, og en, en kanon signing for Arsenal, ingen tvivl om det. Uh, men men vi må også vi er også nødt til at gøre lidt status her ovenpå oven på det der har været en hård uge for for, for Arsenal og, og det kommer kommer ikke tilfældigt de, de de rent lidt ind i muren på samme tidspunkt sidste år og jeg synes godt, at man kan vifte lidt med det flag, der hedder apropos 12 mand og så videre, at der ikke er meget mere end de her 12-13 mand fra Arsenal. Øh, i, i, ja, eller, Arteta har ikke tendens til at bruge mange, meget, meget af bredden i truppen. Han bruger mange de samme, og jeg synes, det er noget, vi har fladet lidt for tidligt at kunne blive en udfordring. Og det er det altså blevet, øh, som jeg sagde. Jeg så bare lige en oversigt her efter øh, exitet i, i, løbet af ugen, hvor jeg kiggede på, hvor mange spillere, der har spillet over 40 kampe for Arsenal i den her sæson indtil videre. Det har syv mand. Gabriel, Saliba, Ødegaard, White, Rice, Saka og Harvards. Hvor mange tror du har det for Manchester City? Mm. Fire? Nul? Nul. Hold da op. Og det er ret vildt taget deres bredde eller mangel på samme ja, men lige betragtning. Præcis. Ikke? lige præcis. Jeg har så heller ikke været så hårdt ramt af, af skader. Nej, og der, og, der er jo mange ting, der spiller ind, nemlig ja, at ja. du er nødt til at så bruge nogle andre, når du er nødsaget til det, af hensyn til skader og så videre. Men Arsenal har jo haft mulighederne for at bruge truppen, netop fordi de har været begunstiget at have en, en klar trup nærmest hele vejen igennem. Mm. Og så kan jeg godt forstå fristelsen i at køre de bedste 11 mere eller mindre hver gang. Det giver også kontinuitet. Men der er en balance der, som jeg tror, at øh, Arteta er nødt til at mestre, hvis øh, ikke det skal ende, som den gode Jimmy Carrick har fladet lidt for i løbet af ugen. Han har åbenbart lidt et i siden på, på Arsenal, men netop det her med, at man skal passe på, at det ikke ender i sådan en positino låne historie i Spurs, hvor man ikke får høstet de frugter i de bedste år. Men, æh, men forskellen er, at Arteta har allerede vundet sit første trofæ. Ja, men lad os, lad os lige blive enige om, at ender den her sæson tomhændet, og man står med en FA Cup så langt ind i hans tenure med de penge, der er brugt, så begynder der at være pres på. Oh, ja, selvfølgelig, men det skal der også være. Mm. Er der det? Ja, det er der i den grad. Altså når man har brugt, og ikke kun på grund af de penge man har brugt, Nej, fordi... men også med de spillere man har og i den alder de er, fordi der kommer også et tidspunkt, hvis ikke du får høstet de trofæer der skal til i de afgørende år af de her spillers karriere, jamen så vil de også søge videre og søge hen hvor man vinder ting. Men så er det omvendt et arsenal der er tilbage i Champions League og vil jeg altså ikke sige, returen mod Bayern München er, er så altså meget bygget videre på, for, på den konto, men, men, men altså, det, er, det er jo en, en Kimmich, der stanger altså, bare en München på sejrskurs, og man kunne også have stået en... Ja, jeg, jeg ved ikke, hvor, hvor, jeg vil, hvor jeg vil hen med pointen. Det er mere, jeg tror, hvis man spørger i Arsenal-fan, skal vi tage en tur mere med Arteta efter sommeren? Åh, det er altså, selvfølgelig. Selvfølgelig skal man det. Og, og, så er det det der med mængden af penge. Hvor meget har det efterhånden ja. at sige, når man kigger på nogle af de andre klubber, der også nå, ja, nej, ja, men, men, der, der er jo en naturlig udvikling i det her hold også, som skal bygge mm -hmm. trofæer på mm -hmm. med det, med det, man ligesom har været op at levere i de sidste to sæsoner. Det er jo heller ikke slut endnu. Man kan Ej, jo stadig nu ja, ja. nå at blive det er jo City, der skal, skal jage den igen. Ikke? Altså, jeg, jeg tror også, så længe der ligesom er fremdrift, og det er der, altså de har mm. virkelig taget et kvantespring, synes jeg, sammenlignet med sidste sæson øh, mentalt og spilmæssigt, så, så tror jeg ikke, at, at presset bliver større end som så. Men det er klart, at du er i en, en af verdens største klubber, som har været vant til at være med i det sjove selskab i engelsk fodbold, så skal der også være pres, og det skal du kunne håndtere. Men øh, Arsenal, der altså vinder her på, øh, her på udbane mod, mod Wolves, og og det er et opgør, hvor Wolves jo altså også har deres tilbud, må man i den grad sige, men altså ikke får forløst det. Og det er det der berømte mesterskabsmarginaler, og det der med at holde kampen levende for sig selv, og sørge for at slå til på de rette tidspunkter, det gør Arsenal her. en øh, Ikke en mesterlig sejr, men en mesterlig i den forstand, at øh, det er altså det, der er med til at grundlægge et eventuelt mesterskab. Og 2-0, den havde man skulle gerne solgt den for, efter midtugen og alt, hvad der er fulgt med der. Så øh, well done, Gunners! Lad det være ordene i forhold til det, jeg opgør, kigger rundt. Det eneste, jeg bare lige vil notere mig, det er også på dine øh, vegne, kære lytter, det er mere for at få sørget for at få reserveret tv'et, eller en øh, bås på poppen her den kommende uge. Arsenal mod Chelsea, Tottenham mod Arsenal. Wow, en uge, mand. Ja. <laughs> jeg sidder bare, uh, ja, så det bliver glad. så ja, ja, det vans. bliver så godt. Hold da kæft. Nå, skal vi ikke øh, videre til den rigtige dessert her, Clark? Jo, lad os mm. Luton hjemme mod Brentford? Ja, men for fanden. Ja. Ja, Jonathan. Så fortæller du mig. Hvis øh, du var på en, en, dejlig ølbar, ved jeg. Ja. Ja, det er skønt. Hvis, hvis, hvis du lige skal beskrive den her som en, en, en rigtig god øl. Hvad vil du Æh, så beskrive den som? Ja, Luton hjemme mod Brentford. Det et en fedt. Dobbelt IPA, ikke? Fuldstændig frisk fra fader og frisk tappet. Uh, og hvad alt. fik du så i den? Jamen, alt gik jo op i en høj enhed for Brentford i det her opgør. Ikke? Endelig fik de hul på den her målbyld. Jeg mener, at de på nuværende tidspunkt, eller før kampen, havde scoret 13-14 mål Nej, de havde, de havde scoret kun tre mål færre i sidste sæson, men de har lukket 15 mere ind sammenlignet okay. med samme tidspunkt sidste yes. år. Ikke? og igen, de manglede jo Ivan Toni, og man sad og frygtede det værste og tænkte, okay, det kunne lige passe, at Lutzen de fik tre point her og trak Brentford ned i morasset igen. Men så træder Johan Visay i karakter, ikke? To fremragende mål af ham, især det første. Det er altså virkelig bare en, en mand, der har tur i den i øjeblikket. Han kigger ikke op et eneste øjeblik. Han ved bare, hvor det her mål det er, og så rammer han den første gang, ikke? Og sætter den stingsikker den. Virkelig, virkelig en helt støbt indsats af alle på det her Brentford-mandskab, ikke? For sat kniven ind, for at få bygget på. Og der har været lidt tvivl om, sådan, er de ved at køre lidt i i stå med Thomas Frank, ikke skal der et eller andet nyt til. Uh, og det skal der. Altså, truppen, den trænger til, til en genopfræsning. Det er helt tydeligt også med alle de skader, de har haft. Men, men det spiller bare stadigvæk under Thomas Frank. Og der er så mange ting, man kan bygge videre på, uh, som er positivt her. Ikke? Og jeg synes at alene, det, at de ikke selv er tilfredse med udfaldet af denne sæson, det, det viser altså også, at det er en klub, som vil mere end det her. Som vil mere end, end bare kæmpe om overlevelse hvert eneste år. Og jeg synes også, at de har fundamentet til det. Mm. Uh, fordi det er bare en... Uh, et setup, som virker. Ikke? Og jeg, jeg har været lidt efter en som Vitali Jallet øh, her de seneste på uger, og Christoffer Ejer for den især Christoffer Ejer. Han spillede simpelthen fremragende, især i første halvleg var med til at eliminere alle de her trusler, der kom fra Luton. Ikke? Så, øh, ja, og lige pludselig ligner Mark Flecken faktisk også en, en ganske udmærket Premier League målmand. <laughs> man kan godt høre, det i dit andet favorithold. Men, ja, er her, altså, ja det har, men det er jo, fordi jeg er den danske skø her. Vi var jo derovre for et års tid siden, ikke? og jeg er meget inkluderende, og ja, jeg, er, jeg er svært begejstret. Nu begynder for du det, at græde igen, jeg overgår <laughs> det. det gør jeg. Men, men, men meget fortjente roser, synes jeg. Og stort tillykke til Brentford, som meget vel kan øh, sige, yes, vi er klar til, til endnu en sæson i, i Premier League øh, med det her resultat. er største sejr er nogensinde i, i Premier League-samling, øh, og jeg er helt enig i, at så som vi også har snakket om tidligere, fortjener alle øh, de roser, han kan høste oven på den her præstation og, øh, og, og scoringen osv. Og men, men en mand, som jeg synes... Shut up. Nej, faktisk Nej. Ikke. En mand, som jeg synes øh, måske går lidt under radaren på grund af, at han ikke har har den samme offensive rolle som en Ivan Tony og fylder det samme på, på, på den led. Det er Brian Mbomo, mm. øh, som laver to assist i det her opgør, jeg faldt bare lige over nogle statistikker, fordi jeg synes, der var noget påfaldende i, at Brentford var gået så meget i stå omkring hans skade, og lige pludselig er begyndt at høste point igen. Og så fandt jeg faktisk en oversigt fra Premier League selv, det er næsten en lille fordel i forhold til, øh, hvor mange kampe de har haft med og uden Brian Mbomo. 18 kampe øh, med ham, og 16 øh, uden ham startende øh, i, i kampene. Syv sejre med, to uden, et pointstil på 0,6 uden, og 1,4 med. Og en målscore, der hedder, at man scorer 1,8 mål, når han er med, 1,2, når man ikke har ham med, og lukker 1,4 ind, når han er med modsat 2,1, når han ikke er med, så det er jo i hele, altså begge spektra af, af, af balancen, altså offensivt, defensivt osv., og, og han er bare en så integreret del af det, man vil i Brentford, og jeg synes måske, han er sådan en, som, nu snakker vi om det her med, at vi skal passe på med altid at melde de her spændende spillere videre for de mm. mindre klubber til, til større adresser, det sagde dag lige inden vi gik på i dag, men han er sådan en, man må holde øje med, når man, når man er sportsdirektør på en lidt større adresse. Jamen helt klart, men, men jeg synes, der man kan argumentere for, at han har været Brentfords vigtigste spiller i den her sæson, fordi det begyndte nemlig også at gå ned og bakke, det var, han røg ind i den her lange, lange skadespause. Han var også fremragende i begyndelsen af sæsonen, ikke? Og det er meget lovende, fordi Ivan Toni, på folk, der skifter, han ryger jo til sommer, det ved vi alle, men de kan godt klare sig uden ham. Ja. Så prøver man at lave et oplæg, og så ender det alligevel bare på gulvet. Det er vidunderligt. Det kom fandme af. Nej, nu, nu, nu skal det fandme være. Så kører vi åbent redaktionsmødet. Okay, bare okay, lige, okay, så fuck det. Så hey, du må godt filme. Uh, nej, det er prøvet at Det er at sige. Det er, fordi, jeg så så uh, Haller, sådan, skal vi nok nå til. Hold kæft, det opgør, ikke? Mm. Og jeg synes bare, meget tiden gik med sådan, at der, der hele tiden blev snakket om sådan, ja, frikøbsklausulen er altså på det her. Nå, man, vi må sørge om se, om det er dem eller dem, eller sådan Hold nu kæft, han spiller i den klub nu. Ja, mm. Altså, kom nu lidt. Og så sidder I bare her og sender, både den ene og den anden favorit af sted. Ja, ja. Ja, det jeg smed jo... også Isak til Arsenal de sidste uger. Ja, ja. Sådan ja. går det nogle gange. Ja. Du er en rigtig snyder. Ja, det er ja. det. Der er du. Tør du sende Mark Flecken videre? Nej. Nå, okay. Det skulle være hjem til Bundesliga. Nej. Han er begyndt at blive bedre tak. Det var ja. godt. Ja. Og øh, i forhold til hjemmeholdet, vil jeg sige, gassen er gået totalt af ballonen. Luton ligner det, de er. Et øh, championship-hold, som har overpresteret i rigtig store dele af den her sæson. Øh, nu er der altså noget, der tyder på, at det bliver de her tre oprykker, som også tager turen ned. Nej, nej, Brent, nej, Burnley er ikke tilbage, Clark. Det er de? Nej. nej, det, er, nej. det, kommer til at æde dig i røvskægget, ja, når vi... de har taget point på ja, Old Trafford. <laughs> <Du tænker laughs> <du. Undskyld. laughs> Sikke et sprogbrug. Tænk dog på Geo. Ja. <laughs> <laughs> Jeg håber stadig, han må lytte med. Det er mange udsendelser siden, at der blev lukket. <laughs> ja. Yes. Er du færdig med at være så vulgær? <laughs> det ved jeg ikke, det er bare det er så meget, meget latrinært sprogbrug i dag, <laughs> ja, okay. ikke? Han ja, snakker om pølemål ja, pølemål. Og... Jeg synes godt, I er blevet lidt Jeg at tager afstand fra dig. Ja, det kan jeg godt forstå. <laughs> men der er ingen grund til at øh, tage afstand fra andet end nedrykningsdrejen for Brentfords vedkommende med den her sejr, hvor var bare den dog vigtig og er altså med til at cementere endnu en sæson for deres vedkommende i Premier League. Nej, ikke officielt, og ja, teoretisk kan alt gå galt, men øh, jeg tillader mig alligevel, fordi jeg er hverken Clark eller Jonathan, jeg tillader mig alligevel at ønske hele vores øh, egen lille. Det var på Stajs koloni. Stort tillykke med endnu en omgang efter sommerferien. Hvor er det dog dejligt at have med ombord. Og var også lidt på tide, at vi fik den der stime, ikke? Jo. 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 Fint. Så er der altså øh god vind i, øh, i de flotte krøller for Thomas Frank og alt muligt. Det er ja, så ja. godt. Hvor er det fedt, det her. Men for Lutons vedkommende, meget, meget bekymrende, må man sige. Og, og, og meget, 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 det for deres vedkommende har jo også handlet lidt om, at det er jo den der fighter og survivor, øh, hvad kan man sige, indskab øh, ens, for, deres vedkommende, som jo også, at der er bare et limit på på et eller andet tidspunkt. Der er jo en grænse for, hvor længe man kan blive ved med at øh, som det jo også hedder på, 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 dejligt dansk, punch above your weight. Altså, ja, jamen, helt klart. Og, ja. og, de har også været hårdt ramt af skader, og det er også en del af fortællingen, især defensivt. Ikke? Men, øh, Ja de, ja, de, tager en tur ned i, uh, i championship. Uh, det lugter der efterhånden. Jamen, uh, så er spørgsmålet, om vi skal lukke uh, vores lørdag. Lad os gøre det, fordi uh, det er den sidste uh, kamp i forhold til, til, lørdagen. Det var nemlig Chef uh, Sheffield United hjemme mod Burnley. Og Burnley er tilbage. Ja, jeg gider ikke bruge til kun mere på Sheffield United nu. Jeg er simpelthen så, så træt af de her mega kollapser. Jeg har mega under deres fans. Så jeg, ja, i stedet for... Ros Burnley og kompagni, der endelig igen starter ind med Jakob Brun Larsen for så skal han nok komme på tavlen. Ja ja, femte Premier League mål. Altså det er sgu ret imponerende med den øh, minuthøst han har fået i i den sæson på leje. Øh, det det synes jeg er ganske godkendt, øh, og han har vist sig ganske udmærket frem for et hold der øh, bestemt ikke er imponeret. Mm. Men jeg synes da at det her resultat det skaber en lille smule spænding omkring, hvem øh, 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 der skal rykke ned. Netop fordi, at vi har de her skrivebordsafgørelser, ja, som ja. vi ikke aner en skid om, hvor ender hen, ikke? Og det er jo et, øh, må jeg sige shit show, eller skal jeg igen øh, vælge andre <laughs> Bro, ord? Der er, er åbent dør, på, show, ikke? Ja. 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 Der er åbent på det offentlige toilet, du giver bare ja, det kan jeg forstå. Ja. Øhm, men, men det er det jo. Det er ruder for fan, ikke? Og... Øhm, Æh, og det gør jo, at der er spænding til det sidste, og især når man kigger ned over programmet og hen mod sidste spillerunde, hvor i møder Nottingham mm. Forest på hjemmebane. Ikke? Så uh, potentielt et drama der. Kommer du til at sende en sms til, til Vincent og sige, gamle dreng, nu skal du høre, jeg er, er sgu lidt frustreret, og det var ikke som i gamle dage, og så videre. Nu starter du nu med Jakob, hvis du vil have en sæson med. Jer. Jeg tror ikke, jeg har hans nummer, og hvis jeg har det, så har han sikkert blokeret mig. <laughs> Hvorfor starter du ikke med Jakob? <laughs> yeah. Who the fuck så kan det blive. Blablabla. Sådan. Men det er jo godt nok en kort gennemgang på den konto. men er der mere at sige? Nej. End, øh, det var bundbraver. Ja, nej, men, men det var da dejligt, at vi for en gang af så noget af det bønlig fra sidste sæson, ikke offensivt og øh, effektivt. Ja, og øh, har altså ja tre point op øh, til den anden side af stregen, hvor Northam ligger, og igen, vi aner simpelthen ikke, hvad de her skrivebordsafgørelser, de ender med, med både... Øh, Appelsager og alt muligt andet. Premier League har i hvert fald sagt, at de vil gøre deres ypperste for at blive færdige med, med det arbejde inden sæsonen er forbi, så vi kan sidde på sidste spilrunde og vide om, hvem, hvem er rådet ned nu, eller hvem er ikke, og hvor er det stadig i live osv. Men ja, vi sidder alligevel tilbage og tænker, hvad fanden skal der ske. Mm -hmm. Det er præcis. Nå, med de ord, så synes jeg, at vi skal tage en tur til søndag. Skal vi ikke det? Jo, lad os det. Godt. Lad os komme afsted. Vi er ikke helt færdige med at øh, bevæge os rundt ned i bunden af tabellen, fordi Everton de to hjemme imod Nottingham Forest i et opgør, som øh, jeg lidt spøgefuldt havde kaldt The Point Deduction Derby, men øh, det kan jo ikke være meget anderledes, når det nu er netop er de to mandskaber, som altså indværende sæson har haft sager på skrivebordene på den konto. Everton hjemme mod Nottingham Forest, og det trækker de sig, sig lidt fra med to glimrende skud udefra, og så er der jo ingen grund til at gå og være mukken over livet, når man kan vinde over Nottingham Forest og bringe sig i sikkerhed. Nej, og især efter den afklapsning, de fik på Stamford Bridge i midtugen, okay. så er det jo perfekt måde at rejse sig på, inden der holde lidt et, et clean sheet, så i den her redning som Jordan Pickford havde ja. for den der Chris Wood chance Wow, det var altså godt. Han havde ja. også noget at revancere. Han havde kvaret sig både ja. i, uh, i opgøret her, men i særdeleshed også mod Chelsea. Ja. Men to vanvittige gode mål. Og det ved vi jo, at, at de her spillere har. I Dwight McNeil og Idrissa Gage. Jeg var i hvert fald glad for at se Gage komme på mål sammen. Hvis du han havde det i sig, Ja, Det er sgu sjældent, han trykker kanonen af fra for de distancen. Jeg midtbanen generelt, oh, ja. med de spillere, der render rundt der. Ikke? Øhm, og godt for ham, fordi jeg kan se, at han har sidder udenfor i nogle af de forgangne kampe. Der har været nogle personal issues, og så super fedt for ham at få lidt, uh, lidt rygstød her. Mm. Øhm, Everton er en sjov størrelse, fordi hvis du ser på deres trup, så er der jo kvalitet nok til at spille Premier League. Men det er bare som om, at der er de her kollektive nedsmeltninger, hvor de kommer ind i de her vanvittigt dårlige steamer. Det er jo ikke særlig lang tid siden, at det var været 13-14 kampe mm. de gik øh, uden og, uden en sejr, ikke? men når de spiller, som de gør i dag, også efter at have været presset når Forest i begyndelsen af kampen, så, så, er der jo grund til, at vi trods alt en, bare en lille smule optimistisk på Eversons vegne. Ikke? jeg synes, det var en, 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 flot indsats af dem i langt største del af kampen her. Jeg synes, det var en god første halvleg. de gik fuldstændig stå i anden halvleg, og det er kun Forest uskarphed, der, der, gør, at de, de holder sig oven vand øh, øh, og ja, altså, jeg synes du er flink ved dem. Altså, det er et hold, som kun overlever, fordi vi har tre historisk ringe altså i Premier League i år i forhold til gapet mellem det. Altså i enheden, den samlede enhed af de tre, der er kommet op i forhold til resten af Premier League. Fordi ellers så havde de altså store problemer. Og det er en trup, der er hentet ind for rigtig mange penge, som konsekvent underpresterer. Og igen i det her opgør, Absolut er Jamen, jeg synes, der er grund til at være ekstremt kritisk over for Everton, især den måde, de er drevet på. Og jeg håber stadigvæk ikke, at de her triple-seven partners får lov til at overtage aktieaftalen, for de er nogle forbrydere i, uh, i Habiter. <laughs> um, men med det sagt, så synes jeg også, at man bliver nødt til at rose dem for os at steppe op ja, i en, en direkte kamp om nedrykning mod and Forest ikke. Og især efter det nederlag, man ja. lå ind i mod Chelsea. Så det så er det, jeg mener, at der er jo netop noget kvalitet her. Ikke? Men ja, der er flere ting, som er gået totalt galt uh, på Goodison faktisk de sidste mange, mange år. Ikke? jeg synes, at en af dem, som måske er et udtryk for, at Everton stadigvæk er et rigtig svært sted, det er en som Andre Gomes, ikke? tidligere Barcelona-spiller, som bare var forfærdelig ringe i de første 20 minutter, laver en ene fejlaflevering efter den anden. Ikke? Men så er der stadigvæk nogle af de her individuelle kvaliteter og karakterer, der, der ligesom træder i karakter, at, og, og sørger for tre vitale point for Helt sikkert, øh. helt sikkert. Men, Æh... men jeg kigger også bare, undskyld, kommer jeg til at ja. det? Nå, nej, men det er, nej, fordi, nej, jeg, kigger, kigger bare på setupet for Everton, og så kigger jeg øh, ud, på trænerbænken, og det kan jo ikke være meget anderledes, fordi når, når man kigger ned over det spillermateriale, og man kender de begrænsninger, som klubben sidder inde med, det, det, det er, jo er, så nemt, det er så nemt at så skyde på dem mm. herfra, øh, når, når, man ikke har noget investeret i dem på den konto. Men, men et eller andet sted kan jeg ikke lade være med at sidde og kigge ud på andre tropper øh, trupper og andre øh, sammensatte, øh, hvad kan man sige, ja, netop trupper, men, men andre, andre klubber og sammensatte tropper, det var det, jeg prøvede at sige og hvor, hvor man kan sige der dufter lidt mere fremtid i forhold til hvad det er. Vi ser vi ser et, et en, en Gary komme og revitalisere øh, Wolverhampton fuldstændig, og og komme med en masse andre ting som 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 lugter lidt mere af noget moderne og som lugter lidt mere af, af noget noget no skill og også selvom som han er har lidt bundet mere henne finansielt. Ja, 100%. Ja. Så så det er mere det der jeg kigger lidt på mig tænker at vi vi taler også lidt om det I sidste sæson tror jeg der var måske også sæson for det, fordi de de begyndte at blive sådan det jo suspects dernede. Så det er mere for at komme væk af det dødvand, og ikke lige pludselig ryge ned, fordi at lige pludselig kommer konsekvensen. Er det da måske Sean Dice, man skal kigge på og sige, nu går vi altså med noget andet. Jeg sidder bare tilbage Men med jeg, den her jeg, undrende... Jeg, jeg forstår, dig, jeg er fuldstændig i samme på det. Det er også det, jeg efterlyser lidt noget ambition fra, fra selve klubben i forhold til ikke bare at være bange for at fejle. For det lader til, at det er der, man er endt. Det er at man er bare bange for at ryge ned, mm -hmm. fordi uha, så det handler om at undgå det, og det synes jeg også afspejler sig i måden, man spiller fodbold på. Jeg synes, det er sådan en. En, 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 stor forsvarstale i forhold til, at man ikke må... Øh, det, det oh, nu må det ikke gå galt igen. Og, øh, det, jeg, jeg synes bare, det er med en negativt fortegn. Og ja, fair nok. Øh, de får et resultat her mod, mod Nottingham Forest. Øh, det, det, skulle de ret beset også have, de spiller hjemme i den direkte nedrykningskamp mod et hold, som også har store problemer, både på uden for banen. Det ved jeg, vi, vi, kommer, kommer, kommer videre til. men, men Øhm, og, og respekt for det, og især med tanke på det her 6-0 nederlag på Stanford Bridge, der kræver det noget mentalt også fra trænerens side at sætte holdet op til at levere et, en præstation og få et resultat i så vigtig en kamp. Og det gør de i Everton, og øh, holder skrivebordsafgørelserne så nogenlunde væk fra den nuværende stilling, jamen så spiller det dem jo ret beset fri af nedrykning. Men ambitionerne skal være til meget mere i en klub som Everton, og det skal mm. vi jo selvfølgelig se herfra og frem. Ikke? Men der er jo en bundrøden kultur i den klub, ikke? Og... Slet ikke at sammenligne det med Manchester United, men vi har jo set det samme. Altså, når det er, at der ikke bliver taget hånd om problemernes rod, så får de bare lov til at spire og slå rød over alt i bygningen. Og det er i den grad også sket med Everton, ikke? Øh, fordi der er jo ingen af de ting, som Fahad Moshidi, han lovede, da han kom til, som er blevet indfriet. De har ikke været ude og spille i Europa en eneste gang. Så nær tværtimod, så er de jo altså bare sunket dybere og dybere ned i tabellen. Så der er nogle ting, der skal... Øh der skal ændres rent teknisk og sportligt setup, op, før det her det, det bliver en succesfortælling. Og det er altså ikke med, med ønsket om at bruge dem som boksepude, men det er altså mere omkring, at man, man sidder tilbage i sæson efter sæson med den samme øh, følelse omkring Everton og, øh, og de udfordringer, der er, som er åbenlyse for enhver. En vigtig øh, note lige at få med, det er, øh, vi, øh, vi havde lige det her korte break mellem øh, både lørdag og søndag, og der fik vi altså lige tjekket op på de seneste forlydende, det er omkring Beto, som er altså kom øh, frygteligt øh, til skade, kan man sige. Han blev simpelthen øh, slået bevidstløs i en hovedstødsduel med Morgan Gibbs White, hvis ja, jeg husker ikke ja. forkert. Øh, falder øh, bevidstløs til jorden. Han er øh, efter sine i, øh, i fin bedring. Han er på hospitalet til tjek, og alt muligt andet. Han er vågnet op han igen. Han smed også lige en thumbs up på vej yes. ud på borgen der, så, så øh, han var nogenlunde ved yes. Ja men øh, uhyggelige billeder. Ja, det og hvor er det fint, at der er kommet så meget opmærksomhed på det der med lige at få filmet væk, og få det sendt noget andet i mellemtiden. Ja, ja, så, så det var rigtig positivt i en negativ situation. 100%. Og lad os så vente den om, fordi øh, ikke nok med, at dramaet foregår inde på banen, og her tænker jeg altså ikke på Beto, men altså en lang række situationer, hvor Nottingham Forest føler sig bortdømt efter opgøret, får det også lov til at løse sit eget liv ude i den virkelige verden og de ved kalde det? Men, men der, de blev snydt. Altså lad os bare være helt ærlige. De blev snydt for i hvert fald to straffespark. Så jeg forstår godt frustrationen. Men når jeg tænker, Forrest er gået hen og blevet en farse og en joke i sig selv med den måde, de håndterer det her manglende dommertække på. Ikke? Med at ansætte en, en tidligere topdommer til at være dommer analytiker, så han stjæler en masse opmærksomhed. Men at de på den måde går ud på X på klubbens officielle Twitter-profil og udpeger en vardommer som værende Luton-fan og siger, at det gider vi ikke finde os i, det er totalt usmageligt. Og det er så grænseoverskridende. og jeg håber, det er og jeg håber, de får en kæmpe stor straf. Fordi det der, medmindre de har hårdført beviser for, at der er blevet øh, dømt imod dem med vilje, så skal man holde altså sig for god til det der. Det er noget, der bringer spillet i, øh, i miskredit. Uh, og det er jo bare blevet fortællingen om Nottingham Forest under den her græske ejer, at det er et stort kaos. Og det han har taget alt det dårlige for græske fodbold med til Nottingham, en traditionsrig øh, klub, og, og gjort det til sit eget personlige cirkus. Og jeg er som er træt af det. Ja, men det, det ja, fordi jeg synes, du uh, tager faktisk været en vigtig del af det, at de har en sag i, i den her situation, uh, hvor det er så vigtigt en direkte duel om at blive Premier League. Og uh, det, der sker på banen, er så afgørende i forhold til udfaldet. Uh, og der sker i hvert fald to store fejl, som bør betyde straffespark på afgørende tidspunkt i af kampen til Nottingham Forest. Og det er vildt, øh, men jeg synes bare, at man også er nødt til at roll it back i forhold til Nottingham Forest og deres historik omkring det her, nemlig ansættelsen, ansættelsen af Mark Lattenberg som dommerekspert, eller øh, jeg kan ikke helt huske titlen, han er ansat dommer -analytiker som. Dommeranalytiker. Ja, og, og sådan, ja, ja rådgiver whatever. Ja. Øhm, og whatever. Øh, og den ordlyd, altså den, den, den tone, der er i det her tweet, kommer også altså, med sådan en, en, en slagkraft og sådan en, en man kan tydeligt mærke, at der er gået noget forud. Og det er tydeligt, at denne her, det her med, at de har ansat Mark Glattenberg, har også bare eskaleret det hele. Det er ja. det, jeg mener. Altså, de, har, de har jo ligesom bidraget til, at, at det hele er blevet så. Øh hvad siger man? Øh, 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 ja, sådan, øh, springfarligt. Springfarligt og komisk, ikke mindst. Ja, jo, men, men, men også bare, at, at, at vi nu står i en situation, hvor at når man har sagt fra så mange gange, som de har, og ejeren har været nede i spillertunnelen og, og blandet sig med, med dommerne efter kampen og alt muligt andet, hvad så næste skridt, ikke? Så, så, så nu kommer det her naturlige næste skridt i, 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 en, i en rigtig skidt situation, ikke? Øh. Og det er, jeg ved ikke, om de sidder for folder sølvpapir og det nede i det omklædningsrum efter kampen. Ikke? Jeg synes i hvert fald, det er, det er med til at skabe endnu mere negativ fokus på Nottingham Forest på et tidspunkt, hvor de ikke har brug for den modvind, der kommer til at være her. De bliver nødt til at fokusere på, på spillet. Ikke? Ja. Men det opsummerer sgu et eller andet sted også, hvor vi står med hele det her øh, og osv. Mm. På trods af, at vi har lovet ikke at snakke om det i, i vores udsendelse osv., så, videre, så er det stadig anden gang, vi kommer forbi det i dag. Ikke? Fordi at det, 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 fylder, øh, og det... ja, ja. Ja, det får også sit eget liv, når man ikke har nogen helt klokkeklare idéer om, hvordan ting skal kommunikeres ud. Altså, når det er øh, håndplukkede beviser eller håndplukkede situationer i forhold til, når der, der kunne vi måske have gjort sådan og sådan, og så står man i et ekstra lille show ved siden af, når det ikke bare er generelt for alle dommen. Du kan høre alt lyd, der går mm. igennem. Du kan høre de forskellige diskussioner. Man, man, må, man må finde ud af, hvad for en vej man må gå. Man kan ikke gøre tingene halvt. Og for noget om for os vedkommende, jeg sidder egentlig også tilbage og har en, øh, jeg ved ikke, om jeg vil kalde det en sympati, men, men så er alligevel en stor forståelse for deres situation fordi det er bare så død afgørende. Ikke mindst fordi, at der også er nogle opfattelser af de økonomiske spilleregler, og hvordan, og skal man øge værdien for et salg i forhold til Brennan Johnson for at komme på den rigtige side af de forskellige, hvad kan man sige, omkring, jamen nu er I inden for rammerne, nu er I uden for rammerne, her ryger jeres point, og man, man står bare i en situation, hvor det er, at det hele overlevelsen, fordi hvor meget kan klubben overleve, hvis man ryger ned? Og på kostning af tre straffesparkskendelser i dag, bare to havde været nok for deres vedkommende. Og alt det, du nævner omkring PSR-reglerne og sådan noget, det sidder man og er offer for, mens at man ser klubber i den anden ende af tabellen, eller i midten af rækken, eller whatever, der kan sælge et hotel over til et andet søsterfirma, og dermed lave balance i bøgerne. Mm, det er smart, ikke? Nej, men, jo, men det, det må være frustrerende, og, og det er jo den her manglende gennemsigtighed hele vejen igennem, der er pissehammerende frustrerende for os alle sammen, fordi når jeg kigger på, hvis vi bare lige zoomer ind på, på hele bar øh, øh, misæren her, så er det jo også, at, at jeg sidder tit og kigger tilbage og tænker, jamen det føles ikke som de samme regler, vi havde i starten af sæsonen, og dem vi har nu. Og det er den der røde tråd, som vi har efterlyst så mange gange, da vi sad og brugte enormt meget tid på det for en halv sæson siden. Men det er jo den, der bliver ved at poppe op, og det gør den især, når man så bliver ramt øh, med sin egen klub, ikke? Og, og det er jo det, Forrest føler sig. Her. Selvfølgelig, men summen af kardemummen er, at det ikke kommer til at være dommernes skyld, hvis det er noget, som Forrest trykker ned. Så er det udelukkende deres egen manglende formål til at skrabe resultater sammen på Den banen. Den tager du i retten med Mark Gladenberg. Det er fint, ja. <laughs> Kom an. <laughs> ja, men jeg synes... Jeg, synes og, og, at, jeg er jo helt enig i, hvad du siger. Mm. Og det er noget råd med det her FFP og PSR. Fordi det, for som lægmand er det fuldstændig umuligt at forstå. Men jeg gider simpelthen ikke se, hvor det der, Fordi det er, det er, noget af det værste, du kan gøre som fodboldklub. Det er at gå ud og beskylde dommerne for at være partiske. Jeg er meget enig i, at, at ordlyden i det tweet var forkastelig. Ja, men det er nemlig på grænsen til en sølvpapir ikke? Jo. Måske en halv. En hel? En kvart. Okay. Ja. Det er ligesom den der scene i Science, ikke, hvor Joaquin Phoenix han sidder med en sølvpapir sammen med, sin, øh, sammen med de to børn der. Har jeg ikke set den? Jo. Oh. No. jo. Er, det, er det Iron og Mark Lattenberg? Og ja, det er og det, og ja, <laughs> <laughs> Se, hvad jeg har fået. <laughs> Lad os komme øh, videre fra, var det dog typisk det her, ikke? Hvor er det dog typisk, altså vi snakker om, nu skal vi lige gøre det skarpt og alt muligt andet, så ender vi med i hvert fald en, en 13 minutter, hvor vi skal tale om Everton og, og Nottingham Forest. vigtig opgør på banen, ej, ej, ej. og så videre ender det, ligesom de to klubber med alt udenom selve banen. Sass <laughs> it all, sass it all, og vi har endda os umage, men øh, sådan ligger landet. Vi skal videre, fordi Aston Villa... De tog imod Bournemouth og fik da lidt at scare i form af en straffesparkskåring fra Solanke. Men bare rolig Aston Villa. De viste altså endnu en gang, at Villa Park fungerer som et glimrende fort for dem. Og også en rigtig god uge for dem, må man sige, med videre avancement mod franske Lille. I ja, ja nej, men, men det er jo den her uh, total manager-routine, som virkelig bare begynder at uh, betale sig nu for Aston Villa. De er på vej i Champions League. Uh, meget, meget fin indsats det her, også netop på trods af det her skær. Jeg uh, synes, der er forskellige spillere, som også uh, er begyndt at steppe op. Selvfølgelig Oli Watkins, ikke? altså den mand, er jeg forelsket i. Han, uh, han må være, apropos på ønskelister og alt det her, han er fuldstændig den komplette Premier League-angriber lige nu. Men Rodgers er jo også virkelig, virkelig, de karakterer her, mm -hmm. de seneste par kampe. Fed type. Wow, en, en spændende spiller, ikke? Også mm -hmm. fed type, der tager at tage noget ansvar. Ja. Øhm, yeah. Og mod et, et formstærkt Bournemouth-hold, ikke? Øhm, jo, jo. Jeg synes, det var, det var fedt, den måde, de greb kampmand på og spillede modigt og ikke lå sig at slå ud af, at, at man ikke kan det her mål. Øhm. Ja, ja. Det, er, det, er et hold, som er ekstremt underholdende at se spille i øjeblikket. Helt vildt. Æh, meget nat og dag i forhold til det med, når de rammer den viller og når de ikke gør. Altså, hvor kikset det kan se ud nogle gange med den der høje linje, men når der er balance i det, ikke? Altså, så svinger det bare. Så spiller man netop op til en spiller som, som, øh, som Watkins øh, store styrker, og han har bare taget et kæmpe skridt frem i den her sæson. Jeg er selvfølgelig med i framet, når vi snakker om, om player of the year i, i Premier League. Æh, og sammen med en god pulje andre, og en anden, der måske går lidt under radaren. Den, den snak er jo manden, han står for på banen i det her opgør Dominik Solanke. De har, de har en direkte duel også på, på, på scoringstavlen her. ikke. Øh, to spillere, der inspirerer til den engelske øh, EM-trupper, og det gør de jo med rette. To flotte sæsoner. Watkins er blevet især mærke i, at han har lavet alle de her mål og assist uden at være fast dødboldskøtte, både på straffespark og på andre dødbold. Altså, det kommer fra åbent spil, det her. Et spørgsmål er, er han ikke bare en winger, som forsøger at være angriber? <laughs> jo, var det Troy <laughs> ja, Deene, der sagde Tredini, det? Ja, ja. At, en stor, bag, er det er flot, men store og gloværdige managerkarriere bag sig. Også seks kampe for Falls Green som og nu sidder han på Torgsport og hælder gylde ud. Hold ja, kæft, det. det måtte han også lige prikke lidt til den gode Oli som er rette. Hold kæft, ja. en, en sæson, han er gang i. Og så vil jeg sige en anden, som, som vi måske øh, jeg ved ikke, vi, vi, får ikke snakket om ham så tit i hvert fald, men, men en mand, der sjal overskrifterne torsdag aften, efter at være blevet helten i straffesparkskonkurrencen ja, igen, Emmy Martinez. Hold kæft Jamen. en karakter, mand. Og var er det fedt, det der med de her spillere, der skærer lidt ud. Og så kan man mene om dem, hvad man vil. Altså, dem, der har noget temperament på banen så har jeg et horn i siden på en, på en Bruno Fernandes og så videre. Og der er jo måske også nogle klubtilløsforhold, der, der, hører til det. Så er der og, det. <laughs> og, går lidt imellem og alt det her. Ikke? Det, det er jo, hvad det er. Chock, men, men er det vigtigt, at vi har de her karakterer, der, der yeah. stikker lidt ud fra stregerne og giver sådan noget temperament og noget noget, jamen bare noget, noget anderledes. Ja, og, ja, og, han har jo bare gjort sig til den ukronede konge. Eller, han er jo faktisk den kronede konge efter VM-triumfen, ikke? Men, men af straffesparkskonkurrencer, og det her shithousery, han, han kører, ikke? Og hold op, mand. Det, er, det, har været kæmpestort for en klub som Aston Villa, for sådan en som ham ind, der havde så meget bevise om på det her ophold i Arsenal, hvor det forblev lige ved at næsten og nu er han bare blevet øh, blevet en af lederne en af de de frem ja, øh, hvad siger man, øh, fremad sådan fremtrædende ja, i, profiler, ja, ja, præcis, ikke? Altså der er for, at for flere der er på vej frem. Og det er jo fedt, fordi det er jo type, det er jo helt klart at den mand, han var ud og spille Champions League, ja, og det er jo noget der smitter ikke på. At fuldstændig. Altså det er det er det er mega fedt. Så kæmpe ros i, i hans retning herfra også, selvom det ikke altid er han spiller efter efter sådan min bog eller hvad man siger i forhold til den måde han sådan opfører sig på osv., så videre, men men fedt at vi har dem der ja. Så opfører dig Ja, ham der efter tre fadel Manchester, så ved jeg da godt, hvordan han opfører sig. Ikke? Altså, ja. det er jo... Så er jeg klar til håndgivningen med Bruno Fernandes. Ikke? Ja, altså den højt belagt, <laughs> Vi ønsker stort tillykke til Aston Villa med den rigtig, rigtig flotte uge, hvor Una Emery han bare bygger på en rigtig, rigtig fin form, en meget, meget vigtig form for Aston Villa i forhold til nogle af de håb, som de altså har for både deres sportslige succes. Den, der stå, den står på græsk modstander i den kommende. Ja, Olympiakos. Ja, den Apropos kommende. Forest Ejer, det er jo hans klub. Og ja, Englands stolthed i Europa, de lever jamen, videre. Og, som det eneste jamen, det er jo det for Men har I, har I godt hørt i Conference League, så er ham, der sidder ude i barvognen, han er Panathinaikos-fan. Åh oh, nej, jeg, ja. det, det er ikke endnu, endnu være AKT. Og de ja. har advaret ja. UEFA, ja. men øh, nu ja. må de lige overveje, hvad de gør ved det. Spørgsmålet er, om Mark Lattenburg. lige skal have en snak med dommer ikke? Ja, før ja, den kamp. Ja. Ja. Så så. så. Ja. Okay, <laughs> så behøver vi ikke at jobbe med i det. Stort tillykke til Aston Villa. Lad os lige tage et til Park. Altså hvad foregår der? Ja, men, men Palace? er jo bare et af de bekendtskaber, som er så fornøjelige at have i verdens bedste liga. Ikke? Fordi det, det kan være rigtig, rigtig grimt og rigtig, rigtig dårligt. Men indimellem, så kommer der bare en kamp og et opgør, hvor alt går op i en højere enhed. Og det gjorde Skalvælp. det her, ikke? Altså selvfølgelig Olise og Esse, der stjæler overskrifterne igen. Men det var jo total overfaldsfodbold, det her, ikke? Det var jo øh, tysk genpres og powerfodbold, når det er allerbedst, Og altså kan man sige, de er jo også begunstiget af, at West Ham helt tydeligt havde uh, moralske og fysiske tømmer, men efter det her Europa League exit ikke, i, i midtugen. men uh, jeg tror, det har været meget, meget fornøjeligt at være på uh, Sellers Park uh, her til eftermiddag, Og de har været hårdt prøvet, så jeg undrer dem det også der går hvad, der gik ikke mere end 20 minutter, eller, eller, sådan noget, så begyndte Sellers hvis ikke efter, ja, måske lidt mere, men det er også underordnet. I første halvleg begyndte de allerede at sige, hey, når, <laughs> når de de har kørt bold rundt imellem kæderne, ikke? Altså, jo. der var bare fest på drengen. Jeg, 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 bliver simpelthen lige nødt til at sige, der er mange måder, hvorpå man kan sikre sig øh, en, en, yderligere føring, og ligesom sige, nu, nu skal vi yderligere foran. Den måde, Esse gør det på, den kan jeg meget godt lide. Hold kæft, det under i mål. Ja, det var sådan en rigtig FIFA-saks, ja, ja. hvor den fik alt for meget kraft i forhold til, hvad den var nødsaget til at have. Ikke? Og han, han virkede så overlegen, da L2, han man. sakser det her ja. uh, mål ind, fordi det var bare sådan, du behøver ikke, he's already dead. Præcis. Altså, det, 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 var bare, du, var, var du kan bare stille og roligt lægge den i nettet, ikke? men han hakker den op i nettet med fuld firespring, mand. Det var, i fornøjelse. 2001 eller 3, hvor det var, man kunne lave saksespark op for, for midten af banen. Det, det mindede det her mål mig om. Du har efterladt mig helt, øh, altså Science <laughs> og FIFA 2001, og hold da kæft, mand. Ja. Ja. Det, det, ja. Så blev du søndag aften, ja, ikke? Ja, ja. Han, øh, jeg ved ikke, <laughs> nej, det er det er Han mig ind, at vi næsten er lige gamle i starten af den her ja, udsendelse. Det, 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 det er vi jo næsten også, ikke? Ah. Altså, nej, ah. begge to det var et dejligt årti. Ja, for det meste. <laughs> for det meste, ja. Og oh, som United-fan var det godt. Ja, okay. Ja, altså også så en populær. en finanskrise. <laughs> ja, ja, det var lort. Det, <laughs> jeg, jeg siger for det meste, men populærkulturen var god. <laughs> ja, det var virkelig der, hvor, uh, jeg havde hvor det godt computerspændende begyndte at udvikle sig. Også. Ja, men det er rigtigt. Det var også, der var også en finanskrise, ikke? Det tænkte, man, Yes. Godt. Yep. Spoler tiden frem til 2024. <laughs> Nej, no, men der er du jo ikke. Der er vi andre. <laughs> Og her, den her søndag i 2024, der så jeg øh, to hold over for hinanden, hvor det, det ene spiller for deres manager og er koncept på vej fremad, og det andet er et, et hold under afvikling ikke, i, i, i West Ham, og med det sagt, stadig et sindssygt spændende trup, men jeg er ret sikker på, at det bliver endestationen for David Moyes, og de skal noget andet. Og jeg tror bare, at man ender også her nu, hvor man siger, prøv at hør, det er fandme respekt for, for den Conference League i, i sidste sæson, og... Og så bærer det at holde videre mod nye tider, men nu der er der en anden, der ligesom skal tage det her videre. Og det fik Pallas jo bare øh, udstillet fuldstændig med en fremragende præstation, hvor man fører 3-0 efter 20 minutter, 4-0 efter en halv time, og alt bare kører. Og man tager mange af de her positive overskrifter med fra det her, øh, den her sejr på i sidste uge. Din Henderson havde ikke lige forstået memoet til sidst, men, øh, men ud over det, så, øh, så så gjorde offensiven det i hvert fald ikke. Og jeg synes virkelig, der begynder at være noget bevægelse i, i, i det her Pallas i retning af et hold der ved, hvad de skal være, især på hver deres positioner især efter Esa og Lisa er kommet ind i den her offensiv. Jamen, det er, men klar, de, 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 de er mere som om, at de fuldender, hvad kan man sige, hele filosofien under glasene. Og det, jeg glæder mig så meget til, og det, der blev fremhævet, da han blev ansat, var, bare roligt, jeg har en successionplan, hvis vi er uden dem. Og det var også noget af det, som de godt kunne lide at høre i ledelsen, fordi de ved jo godt, at det er to ganske eftertragtede drenge, de er rendet rundt i truppen her, men der er bare så mange spillere. Altså, et, et, er, øh, hvad kan man sige, signing af, af Wharton, som vi har været forbi. Mm. En, en, fantastisk fodboldspiller, som, som øh, tænker spillet fremad, og som har den rigtige puls på bolden, synes jeg. noget andet er den energi, de har fået Munias ud på højre siden, ikke? som også bare kommer blæsende og dækker over det hele, og, og er bare så afgørende i forhold til at, at få givet noget af den vitalitet, som Køster Pallers har brug for, fordi når man ikke kan vinde på kvalitet i hele truppen, og det tror jeg ved Gud, hvis man tager en tur ned over spillertruppen, så vil man også kigge på mange og sige, ja, det var måske også, det havde sin tid, og det ved mange, at der venter en ny oprydning igen og igen. Noget af det, vi talte om, dengang vi er han, han kom til som ny manager. Men det er jo også for det næste skridt, for, for glasen, og så er det bare så vigtigt, at man allerede nu har to spillere, som er blevet kørt ind på en halv sæson, og som kan løfte efterfølgende nu, hvor man formentlig skal ind og erstatte en eller to. Det, det er sådan set sagen under, underordnet. Det der bare er der. Der er et udtryk, der er en filosofi, der er Køste der er på vej fremad igen, og hvor det dog glæder mig dybt ind i hjertet. Ja, ja, ja. Og, og det har jo været en, en skizofren sæson for dem også ikke? Med, med alt det her den sportslige nedtur, der var under Ray Hudson, hvor de lige pludselig blev suget ned i, i, bunden af tabellen. Men det er en sjov størrelse, Crystal Palace, ikke? fordi det tit og ofte er det jo en blanding af, en den fremadstormende ungdom, og så de her Evergreens ikke? med Jordan Ayew og Matata, hmm. som også øh, altså, som tydeligvis har den her DNA i sig. Ikke? Men jeg, jeg, ser også forholdsvis positivt på den her fremtid for Crystal Palace, også fordi de har jo vist, at de kan finde, ikke bare for deres eget talentakademi, men på at hentede de altså i QPR, da han var ganske ung. Ikke? Det er virkelig, virkelig godt set, det her. Mm. Så øh, jeg er sikker på også at og med Glasners ekspertise at, at der er flere spillere på på brættet her som nok skal øh tag turen til dem til sommer og udvikle sig til noget ganske glimrende. Og men når det samme med Ulisa, der også kom fra, fra Reading, ikke? i, i nogle alder efter at have brændt championship af. Så ja, ja, der er, der er nogle, spændende, nogle, nogle spændende ting der i Crystal Palace, og så også bare det der med, at man går ind fra Glasners side og løfter nogle af profilerne, der er i forvejen. Nogle af de her sådan etablerede spillere, Joachim Andersen, er kun blevet langt bedre, mm. efter Glasner er kommet til. Spiller langt mere sådan ansvarsfuld rolle i, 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 den her bagkæde, og, og, bærer det her mandskab frem. Jeg kigger på en Will Hughes, ikke? En, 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 en bredere spiller, tror, jeg som jeg går ind og ind, fordi det er sjovt spiller med, noget af sin bedste Joachim okay. Andersen, fordi tidligere i hans karriere, hvis jeg ikke husker helt galt, så har han lidt haft svært ved at operere i de her tremandsforsvar. Uh, var det ikke dernede i, i Lyon, det gik galt, eller var det som Doria, hvor de kørte med uh, tremandsforsvar? Nu, uh, uh udfodbold hipster du mig. Ja, nej, men, men, der er i hvert fald et eller andet der. Det var i nullerne, med, du kan ikke haft, huske. <laughs> uh, ja, han har tidligere haft problemer med at spille i enten det ene eller det andet, og det er bare... Dejligt at se, at en spiller, som uh, også har haft en lidt blandet sæson, tror jeg godt, vi kan sige, virkelig er, øh, er den bedste udgave, udgave af sig selv. Ja, igen. men der, det er han, også. og jeg kigger også bare, nu jeg ved at nævne Will Hughes før, det er en af Nathaniel Klein, der også spiller en anden position, end han plejer, som mm -hmm. en del af en træbakkede i højre side centralt, og sparer for meget ud af det i øjeblikket, Glassner, og det er jo indledende rigtig, rigtig gode tegn, når han både har inkorporeret de nye spillere, og øh, har gjort de eksisterende profiler bedre. Jeg synes kun det klæder SA og Lisa at være blevet rykket endnu længere frem sammen, øh, og, og, og være det her øh, ja, offensive outlet for dem. Mm. For øh, West Ham's vedkommende, en ting er, at Crystal øh, Palace, de altså sejrer endnu en gang, og øh, har bragt sig for længe siden i sikkerhed, men det var altså opgaven. Det var øh, det, Glasneren blev ansat til. Det er Reders og to giver os en fremtid derudover. Altså, hvad skal der ske på den anden side af sommerferien? Det må man sige. Det er en løs til UG med kryds og slange. Det var fandme ikke mod Liverpool og West Ham, havde, at jeg troede, at han skulle hive 6 point. Men det har han altså gjort. Fremragende stykke arbejde. Flot, flot indsats af pallersmandskabet. Hvis vi kigger længere op i tabellen for West Ham's vedkommende, så er alt i andres hænder herfra. Man har 12 point, man altså kan, kan vinde herfra for, de, for de, hvad kan man sige, 8. pladsen. 48 point. Man kan nå op på 60 point, og det er det ansat, som øh, Spurs har med 6 kampe igen. Så kan man selv ligesom, lave øh, regnskabet og gå ind og kigge løs ind i tabellen, men, men det, der er sådan et mere faktum, det er, at nu, nu ligger det ikke længere til dem selv, hvad det er, det skal ende med. Og de kan meget vel blive overhalet og Chelsea i den kommende uge i forhold til tabellen, og de opgør, der bliver spillet. Så lad os, lad os se en gang, men det lader sig til for dit vedkommende, at du gerne vil dømme Moise ud. Den har vi hørt før. Så, Nå, øh... men den holder jeg fast i. Jeg okay. synes, de er ved vej, Altså, så går jeg i den anden grøft. Jeg siger, jeg tror, han fortsætter. Spændende. Lad os øh, finde ud af, hvem af jer, der får ret, men øh, det bliver altså ikke lige nu. I stedet for, så skal vi til rundens sidste opgør, hvis jeg ikke tager meget fejl. Lad os tage en tur til Cream Cottage her tog Fulham hjemme imod et meget meget formsvagt Liverpool mandskab som virkelig har svært ved at score i åbent spil, men det skulle altså ændre sig i dag, hvor Liverpool kom på besøg og det efter et skuffende exit til Atalanta, der blev ikke noget stort europæisk comeback for Jürgen Klopp. Der op, altså, altså. <laughs> som altså stemplet ud for uh, europæisk fodbold i uh, Liverpool regi for den her omgang. Nu er det kun Premier League der er tilbage og Clark, fik du så en reaktion? nu hvor den er blevet lovet så tilpas mange gange af Jørgen og spillerne, så må jeg simpelthen høre dig. Fik du den reaktion, du havde håbet på? Nej, ja, det var sådan lidt så so and -so, ikke? Jeg fik nogle af de ting, som jeg havde håbet på, men ikke regnet med. Men på den måde, efter i, i torsdag, synes jeg, det var, man skulle kigge langt efter vildskab og energi og noget af det, som der skal til for at binde et run sammen her til sidst. Øh, da Liverpool scorede tidligt det opgør med Atalanta, der tænker man, okay, øh, nu har man kurs mod noget, og kan det blive comeback, og stå, så døde kampen fuldstændig. Den havde ingen puls, og Liverpool lignede ikke et hold, der spillede for at give deres manager en sidste oplevelse. Man spillede nærmere som et hold, der var på vej på sommerferie, ikke? Og, øhm og det synes jeg egentlig også, det er bare lidt præg i første aller. her. Man var for langsom, man spillede ikke chancerne store nok, forkerte beslutninger. Et hold, der var ramt på selvtilliden. Men så sker der noget efter pausen, efter at det nogle gange var sådan lidt øh, ja, øh, svag koncentration i begge ender af banen og whatever, og er fuld om sidste øjeblik, øh, og så sker der noget efter pausen. Og jeg tror måske en blanding af det var det her med, at man havde rystet posen og givet så mange nye spillere muligheden for at vise sig frem. Det har, det har der også bare været brug for de sidste par, øh, især den sidste uge, men også de sidste par uger i, i Liverpool. Det lader til, at der er noget mentalt træthed, og der skulle noget ny energi ind og noget, øh, hvad siger man, noget uortodokst ind, og det så jeg især i, i Gravenberg, der laver den her afslutning. Har en meget sådan øh, op- og ned-kamp øh, for Liverpool, det opgør. Men bringer noget af det der, man har savnet. Noget af det der, tænk lidt ud af boksen. Tager en berøring, tænker ikke så meget over det. Klapper den bare ind ude for feltet. Og så scorer Liverpool for første gang i åbent spil i næsten fire og en halv time. Ikke? Og det var noget af det her, der ligesom rev Liverpool lidt fri til sidst. Og også gjorde, det, at man, man fik spillet chancen stor nok til Schota, der lukker kampen. Og netop ham havde jeg håbet at få på tavlen. Døden har mange årsager, øh, er der jo en talemåde, der hedder, men, men æ, Leopolds formdyk har det lige så mange årsager, du taler lidt om noget mental træthed, og der skulle ske noget uortodoks og så videre. Jeg, jeg bliver simpelthen nødt til at få det konkretiseret, fordi jeg, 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 bliver, jeg bliver ikke meget klogere på det andet end mange af de ting, jeg, jeg kan se på dig. Er det virkelig bare The Perfect Storm, eller en gryderet for helvede, eller hvad, hvad er det, vi er ude i her for Leopolds vedkommende? Hvorfor er det, at det skal være så svært, og det skal være... Øh, ja Sving. Det, det, er et godt spørgsmål. Det lader til, at man bare løbet ind i muren på et meget akavet tidspunkt. Jeg tror, det kommer meget af, at man ikke fik nedlagt Manchester United i nogle af de her to opgør, både i FA koppen og i, i, i ligasammenhænger. Der var noget, noget faglig stolthed der, man blev ramt lidt på, i og med, at man godt ved, at man er et bedre hold i den her sæson, men for at ikke vist det, og, og det hak, det gav i tuden i forhold til, at man ikke rigtig selv længere havde det i hænderne det gjorde det problematisk at rejse sig. Øh, ovenpå, at man har spillet mange kampe med en tyndslig trup, så fik man en masse spillere tilbage, og jeg havde da tænkt, at når man nu vender det for Liverpool, nu, altså, nu får man endnu mere benzin på bålet. Men jeg tror bare, at det netop i den retning var the perfect storm, at øh, mange af dem, man havde sat sin lid til i øh, månederne op til at få de her spillere tilbage, de var tyndsligt Øh, og lige pludselig så kommer der en masse spillere ind uden øh, eller tilbage fra skade uden rytme og så videre og det har bare været et et et, et ja skidt timing øh, hele vejen rundt men jeg må indrømme jeg har ikke jeg har ikke det klare svar det er mit bud på hvad hvad fanden der er gået galt og så tror jeg egentlig bare at, øh, at man, man er menneskelig ligesom mange andre og, øh, og er ramt på øh, på selvtillid. Ja, jeg, jeg tror også at der har været et mentalt dræn efter især det her FA Cup exit til til Man United. Øh, det har været meget følelsesladet på Anfield og omkring Jørgen Klopp de seneste par måneder, og også for meget. Jeg synes ligesom, droben, der fik mit bære til at flyde over i forhold til, hvor jeg havde svært ved at tage det seriøst efterhånden, det var nemlig den her indsats, de lagde for dagen, nede i Bergamo mod Atalanta, hvor de kommer foran så tidligt i kampen, Præcis. og så formår de bike og at bygge videre på det og finde ind i en rytme. Det, det synes jeg altså er, det er for dårligt. Simpelthen. Prøv lige at uddybe det, fordi det er jo lidt interessant at høre fra, fra dit perspektiv. Du har jo om nogen. Øh det var jo, apropos de glade nuller for dit vedkommende, nej, men det var så i, i starten af 10'erne, at det var, hvad kan man sige, Manchester United, der skulle sige farvel til en, mm. en, en stor personhed, en stor figur, om, om end at, øh, man kan sige, det, det er jo lidt en anden situation. Alligevel, her der er vi jo så ude i, en, en, en manager takker af, en æra skal afsluttes, en ny skal begyndes. Du taler lidt om, om, om Bergamo-kampen, som, som værende det, du sådan siger, det, det, var, det var der, at det, det ligesom var, var et tipping point for dig. Prøv, prøv lige ja, at uddybe det, lidt mere. Fordi der, der, er jo netop blevet lagt i kakkeloven til, at det her det skulle være den helt store øh, afskedsturné øh, med Jørgen Klopp, ikke også? og stor parade gennem Liverpool efter sæsonen med, jeg ved ikke hvor mange trofæer. Og det, det, er sindssygt nemt at sidde og være bagklog, men jeg sidder lidt og tænker, om de simpelthen har meldt det her ud for tidligt. Han stopper ikke, øh, fordi det kom allerede i vinter, og der er bare rigtig meget fodbold, der skal spilles, ikke? og med Plus med alle de skader, de har haft, og så har det bare som om, at de har været de har reddet på sådan en bølge af medvender. Lige så snart der bare kommer den mindste forhindring, at man bliver så hyldet totalt ud af den. Det, det synes jeg altså ikke er særlig god ledelse. Jeg synes, og det, det er jo ikke, hårdt, kun, er jo ikke så, når, kun, når der kommer den mindste forhindring. Am... Altså, Man har jo netop overvundet så mange forhindringer, jeg kan gå med på at timing. Men resultatmæssigt, det er det, jeg taler om. Sportslige forhindringer, at, at den åbenbart har sat sig så meget mentalt det her øh, nederlag til Manchester United der faker op for jeg synes virkelig det kørte der sporet. Ja, men det er det også. Det, det er der ingen uh, tvivl om, og det det er jeg også enig i, men jeg jeg okay, det jeg mener det er. Det er jo et hold som har været vant til at spille med i toppen, øh, nærmest lige siden Jürgen Klopp kom til, ikke? Og jeg synes bare at de begår nogle øh, nogle begynderfejl, mm. som jeg bare ikke har øh, forbundet med Liverpool under øh, den tyske træner her. Og, og det, øh, det skuffer mig som fodboldfan. Øh, selvfølgelig ikke som United fan vel, men jeg synes godt det er det er ja jeg synes, det er for dårligt, simpelthen. Jeg tror også, der er noget, der spiller ind med, med altså, hvad er det for nogle forventninger, man havde til det her hold før sæsonen, og hvor vi står nu. Det er også et hold, der har reddet bølgen, og måske har leveret på højere tinder, end man egentlig var klar mm. til, og måske viser truppen egentlig også bare sit reelle niveau i forhold til, hvor man er på nuværende tidspunkt. Det tror jeg også spiller ind. En, en, en anden ting er, at ja, det kan godt være, du siger, at vi ikke har set det før under Jørgen Klopp. Jeg mener jo nærmere, at det er en af de sygdomme, vi har set under Jørgen Klopp, at bunden nogle gange er gået ud, mm. og det er den så gjort igen nu og det lader til at når Jürgen Klopp kører af sporet så kører han for alvor og sporet har svært ved at finde ind i rytmen igen. Det så vi jo også i sidste sæson. Vi så det i øh, 21, eller i øh, 2021 sæsonen, hvor man havde den her store skadeskrise og ikke rigtig kunne finde øh, finde løsningerne før helt til sidst i sæsonen for over stregen, men kom som forsvarende mestre ind til den sæson, og, det endte i en, en stor skuffelse på nær de sidste par runder, hvor man lige får reddet æren. Ikke? Så jeg synes, det har været tema af forskellige årsager, og denne her er måske den sværeste at få øje på den mm. vi har på nuværende tidspunkt i denne her sæson. Jeg peger mod det mentale, men nok egentlig i mangel på bedre forklaring. Ja, ja men, men det er det. Jeg tror, det jeg prøver at finde frem til, det er, at jeg synes, at timingen bare har været lidt off. Ikke? Nu mm. vælger vi så, jeg vælger at fremhæve det her med, at, at det var meget, meget tidligt, at de var ude og melde, når, men det bliver min sidste sæson her, og det skaber jo en masse polemik, ikke? Men netop nogle af de ting, han så har sagt efterfølgende, efter FA Cup-exil, nu skal vi virkelig bevise, at mm. uh, vi, vi kører på, ikke? Og det er bare ikke rigtig kommet. Mm. Det er først nu, jeg lidt ser den reaktion, der måske skulle være kommet for flere uger siden. Uh, så ja, det, den og kunne men, måske og have og været helt bedre. er helt ind i det sidste omkring, at hans... Det er måske der, hvor der er gået op for, det er gået op for mig, at, at manden måske også er træt. Mm. Altså, at, at den der reaktion og den der evne til at rejse sit hold Jürgen Klopp i de første sæsoner, kan jeg huske, man snakkede meget om, det er rigtig, rigtig sjældent, at Liverpool har to dårlige kampe i træk, fordi der var altid en reaktion i det her hold. Og den reaktion er sværere for ham at vække i det her fodboldhold øh, på det her stadie. Og det synes jeg, vi har set et par eksempler på efter Men hvis vi lige prøver at vende den om ganske kort klart, meget, meget kort og, og skarpt her, nu bliver der talt rigtig meget om Jürgen Klopp, men den reaktion skal jo komme fra en række spillere. Og man kigger mm. ned over liverpool hold hvor man kan sige, vel, der er der kommet nye til. Der er der kommet flere nye midtbanespillere, som skulle dække ind for de gamle og den gamle garde. Men jeg kigger også ned over et hold, hvor der er mange af dem, der kan vifte med en Premier League-medalje og en Champions League-medalje og sige, det, det, det har de vundet. Så, så mit spørgsmål er, er der også nogle af de etablerede spillere, som ikke kommer med den reaktion, som... De egentlig burde, og man kunne forvente af dem. Yeah. Fordi lige nu, der lader det til, at meget er lagt over Jørgen Klopp i den her diskussion. Mm. Jeg kunne godt tænke mig at vente om kort. Nå, ja, men det, det, det synes jeg er en helt valid pointe. Øh, både omkring, øh, jeg ved, at der har været rigtig meget fokus på en Virgil van Dijk i denne uge, men han har også spillet en, en stor sæson for Liverpool og måske været, øh, været klubbens bedste spiller endnu en gang. Og han er ikke fejlfri og har heller ikke været på sit vanlige niveau de sidste par uger. Men jeg synes jo, at det, der har været en af fordelene, eller at det, der har været en af styrkerne under Jürgen Klopp, har været, at ansvaret har været fordelt godt ud på en trup med mange ledere. Og her kigger jeg også på en Mohamed Salah og tænker... Men du skylder måske også lidt ovenpå et par uger, hvor det, det er sagt i underdrivelsens klartegn. Men øh, sådan en som ham stepper op og tager noget ansvar. Jeg tænker også, de nye er jo ikke fritaget ansvar. Jeg tænker, en profil som Dominik Soberslej, der kom ind med, med, med det store potentiale, og det vi fik at se de første to måneder af, af hans karriere i, i Liverpool-trøjen, fuldstændig forduftet, den måde at gå ind og tage ansvar på på banen, ikke? og er nu henvist til bænken og fuldt fortjent. Og, altså, så, så der er bare der, der er nogle forskellige ting der, hvor der er nogle spillere, der helt klart også kunne have steppet op, men naturligt nok kigger vi mod Jürgen Klopp, fordi han har været den alt overskyggende leder i hans tid i Liverpool. Men igen, de er tilbage på andenpladsen, og det er overhovedet ikke slut det her. Nej. Så hvad fanden er det egentlig, vi sidder og diskuterer? <laughs> lad, os, lad os nu vente og se, lad os nu vente og se. Det her, det er i hvert fald et æ, mesterskabsræs, som man æ, kun kan sidde og klappe i sine hænder over. Hvor er det dog fantastisk, at der er så mange, som har lyst til at være med og tænk, hvad der måtte ske, hvis man i sidste tid spillede uafgjort. Så det er jo altså tre hold af på Ej, hvad skal det ikke ende med? Vi skal nok holde øje her i PL-showet. Jeg kunne egentlig godt lige tænke mig ganske kort lige at knytte på i forhold til æ, indsatsen, Clark og der andet, der lige skal... Æ, skal involveres her. Det er jo et fulde der kommer tilbage, kan man sige, i første halvleg. Ja, Men... ja, og et fulde der spiller frit nu, ikke? fordi at de netop har øh, spillet sig fri af, af bekymringer og så videre, ikke? og heller ikke har de store målsætninger, når man kigger opad i tabellen. Det, det er, hvad det er, man ender i, komfortabelt i midten af rækken, øh, og, det, og det synes jeg klæder dem. Øh, de har nogle fede spillere, og leverer også en ganske fin indsats, især i første halvleg, af, af det her opgør og uh, Trent Alexander Arnold med et fantastisk mål, uh, lad det være starten på en flot afslutning på sæsonen. Han har også været lidt rusten, efter han er kommet tilbage. Man glemmer måske, at han missede 13-14 ugers fodbold. Det er lang tid, han har siddet ude, og skal bare tilbage sådan der og være starter for det her Liverpool-hold. Så jeg håber, at, at det, var, det var startskud til, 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 til en flot finish på sæsonen. Og jeg fik lige akkurat det med i anden halvleg. Der gør, at jeg har nogenlunde tro på, at Liverpool kan binde en flot resultatrække sammen her til sidst. Men det har mame været en sløj uge spillemæssigt for Liverpool. Og øh, ja, det skal blive bedre. <laughs> Fulham vil jeg egentlig bare lige fremhæve i forhold til, øh, ja, vi kommer på, øh, på bagkant af 3-1-nederlag øh, til dem i egen hule, men altså, det er alligevel en præstation, når man kigger på, at de er jo, altså, ikke, ikke nyoprykket, men, men de er jo forholdsvis nye stadigvæk tilbage efter, efter oprykningen, og altså, klarer sig bedre end Brentford i indværende sæson, og arbejder i det hele taget et ganske, ganske, ganske solidt, og bundrutineret med mandskab under Marco Silva, hvor øh, er det dog forrygende at se, trods alt, ja. stadigvæk. Og lad det være ordene, ellers så var jeg ikke meget med at sige i forhold til det. Så mit spørgsmål det er om, æh, er vi nået forbi det, vi skulle? Det tror jeg. Ja. Men så, skal, så skal vi da bare hoppe ud af det. Lad os gøre det. Øh. citere Søren Pind, jeg er tømt. Cheers. <tryk> Præsenteres af The Old Irish Pop. Fuldstændig rigtigt. Og med din hjælp, kære lytter, så kan vi altså endnu en gang Bid velkommen til et live show i PL-showet, fordi det her, det kan ikke lade sig gøre uden de mange dejlige bakopper i PL-klubben, men heller ikke uden de mange dejlige mennesker, som har lyst til at kigge forbi hver gang, vi inviterer til fest og en masse dejlig live-underholdning. Når ps showet rykker ud, vi har været en tur forbi Odense. Nu går turen altså til Old Irish Pop Vesterbrogade nu på lørdag. Og det er altså den lige over for Tivoli ind i det københavnske, så man kan altså bare tage et tog direkte til hovedbanegården. Og så er det altså i god afstand derfra. Man behøver ikke tage en fjeder fra, hvor end man, man bor, for at komme ind og være med. Man kan altså tage den hjem, hvis man har fået en lille smule for meget. I hvert fald, så er alle mere end velkomne til at komme til stor fodbolddag på poppen, hvor vi altså ser, jeg ved ikke, hvor meget fodbold, og vi vi endnu en gang bare lige understrege, at vi er simpelthen så glade for at kunne lave det her. Så kom endelig, find din fineste fodboldtrøje frem. Den, der eventuelt måtte repræsentere dit tilhørsforhold klubmæssigt, og være med til en rigtig, rigtig dejlig dag. Vi har allerede fået fine beskeder i indbakken med folk, som rigtig gerne vil høre, oh, hvordan og hvorledes videre. Klar, kan du ikke lige hjælpe? Hjælp, jeg vil gerne til PSJ'd live, hvad gør jeg? du kommer bare og møder op, og kom gerne i god tid, så der er... Husk tjekke ind med ikke? Det er lidt vigtigt. Det er vigtigt, og, og husk også again. at vaske din fodboldtrøje der, for vi skal være sammen i mange timer. Jeg gider ikke være sammen med dig, hvis du lugter. Jamen det var det, mere til dig. Det, jeg var jeg ikke så meget det, godt, alle, der men der Jeg har altid uh, mange forskellige t-shirts med. Altså samme farve, selvfølgelig. Ja, men ja. ellers skal man bare møde op, så er der rullet ned for store skærme og diverse skærme i hele huset, hvor at, uh, vi byder op, uh, ja, eller tænder op for lidt af hvert. Uh, og der er jo programmet helt til, der er sent kick -off den dag. Kan det passe, den sidste mm. kamp er klokken 20.30? Nej, 21. 21, ja præcis. Så det er, ja, det det er en lang et dag, ja. og det er altså også det er lovligt bare at chippe ind til en enkelt kamp yeah. eller uh, whatever. Og vi prøver at fylde ind, lidt ind med noget program både før uh, den tidlige kamp som er West Ham Liverpool klokken 13:30 Yes, og efter den kamp inden klokken 16 kampen og så videre. Så vi chipper sådan lidt ind og fylder ind med med underholdning og diskussioner og lidt af hvert uh, mens der ikke er fodbold. Dørene åbner kl. 12, hvis jeg ikke husker helt ja. forkert. Og øh, jeg tror i hvert fald, at man kan forvente at se en eller to af os ved en 12.30-tiden. Jeg kan ikke garantere for alle tre. Det er lørdag. Så lad os nu se. Spøj til side. Dørene åbner kl. 12. kommer og vær med. Og øh, så lover vi altså at øh, levere en masse underholdning ud over det, der skal ske på grønsværen med alle kampene. Old Eyes Pop er stedet Vesterbrogade, og det er nu på lørdag den 27. april. Og incitament til at komme tidligt. Hallo. En times fri fadel fra 12.30 til 13.30. Så er dagen ligesom i gang. Mm. herligt. Det her, det er ugens tirs, og sammen med Old Eyes Pop, det er jo noget, vi gjorde, da vi startede podcasten i sin tid. Og nu er vi tilbage til at gøre det igen. Så vil vi rigtig gerne skåle for de bedste øjeblikke fra ugen, der gik i Premier League-land. Og lad os lægge for land med... Ah, skal vi ikke hoppe herind? Jeg kan også godt starte eller Ja, skal vi tage Instagram? Du starter, Jonathan. Du får ja. lov. Ej, men jeg synes, det skal gå til Coventry. De gav okay. ja, virkelig Manchester United kamp til stregen her, og øh, indkapslet bare fortællingen om den her kopturnering, ikke også? At der er stadigvæk plads til, øh, til de mindre hold i, øh, i den her pokalturnering. Og øh, ja, det, længe så det jo faktisk ud til, at de skulle, skulle løbe med sejren, men øh, det fik øh, var den stopper for. Jeg synes virkelig, det har været en fornøjelse at følge dem her i den her sæson. Næsten kriminel, de er ikke overhænge i dag. Ja, det er det. Ja. ja. Men ja, det er ikke lov at et billede med deres tror jeg måske. Men ja, jeg synes <laughs> i hvert fald, at det uh, er... Yes. Ja, det var prisværdigt. Der er så altså mange, der gerne vil hoppe med på den uh, skål, Jonathan. Jan, ikke? Han skriver skåler for alle, som uh, giver Coventry en skål. Sådan, det er en skål for en skål. <laughs> Æ, Emil Lorenzen, han skriver... Skål Coventry. til alt der skåler så. Ikke <laughs> ja. knus for et kys, er det ikke? Ja. ja. Coventry's, Coventry. Coventry's flotte comeback, skriver Emil Lorenzen. Krodag 2001. 2001. Ja. Yes, han skriver... Victor. var ja, Nej, Der var noget med nogle tvillinge og sådan noget, ikke? Ja, lige ja. præcis. Så skruer du ned. Victor Torp, som tog Wembley med storm og fik alle os United-fans til at tude i to minutter, skriver han. <laughs> og så Jonas HO17, han skriver legendariske Coventry. Og Victor Torp. Mm. Mm. Lad os uh, kigge på Tobias. Han vil gerne skåle for, at uh, Oliver Glasner uh, virkelig har fået styr på tropperne i den pænt døde Palace-trup. Okay, okay. Så uh, er der en, der gerne vil skåle for, at han sin kammerat i fikst. Sådan, Benjamin. Stærkt gået. Marius, han vil gerne give en skål til Arsenal, der trods det sindssyge kampprogram, sikrer sig tre point på en svær udebane. Jeppe Gro, han giver den til Brun Larsen, som leverer kontinuerligt for et svingende børnemandskab. Og så tror jeg, at vi tager den her. En slot ved, han skriver, mål Gravenberg, og desuden den yngste kombination af sidste mål i mange år fra Liverpool. Okay, det var lige op til Liverpool, der kom ind der. Spændende, mm -hmm. spændende. Det var Instagram. Clark, kan du ikke tage dig af dig, så hopper jeg en tur over på X. Jo, det kan jeg godt, og jeg stemmer i med flere af de her af vores lytter, der der siger Coventry og Victor Torp, men jeg, jeg zoomer ind på Victor Torp og siger... <laughs> Sikker en omvendtning for ham ikke at komme fra Sarpsborg og til, og til Coventry midt i sæsonen. Ja, ja, men, men midt i sæsonen skulle omstille sig til engelsk fodbold og spille sig ind på det her øh, spændende mandskab, mm. som er steget i graden i, i Championship og, og spiller med lige under playoff-pladser. Det bliver nok ikke til Premier League næste sæson. De var også lige ved næsten sidste år, men det er et spændende, øh, et spændende hold, de har der. At han træder ind på den store scene, efter at være blevet indskiftet, og er så tæt på at afgøre det, får den streg i at den ikke gælder, og så derefter leverer verdenshistoriens bedste straffespil i straffesparkskurancen. Det er æder med imponerende og kæmpe vift med, med det danske flag, Dannebog, Danmark, og, ja, Danmark, ja, Danmark. Det meldte jeg også lige ind i en bank yeah. til dig, der han scorede. <laughs> virkelig virkelig Aha. klasse at have, have nerver <laughs> nerver is på den måde. Ja. Anders Anna han er din bedste ven. Ja, for han skriver. Den skal da gå til Ten og United med to flotte FA Cup finaler på to år. Og så havde de under 20 afslutninger imod sig for første gang i de sidste 8 kampe med 18 stykker i dag. Store hold stepper op på den store scene. Forlæng den kontrakt. Ja, det, Arh, det er, jeg er egentlig det, det sidste. Unik, går jeg ud fra. Det ved jeg ikke, men jeg siger bare, at det er under 20, og det synes jeg var flot. Ja, det er meget imponerende. Jeg synes også, det kalder på en forlængelse. Ja, det ved så, jeg godt, du synes. Så skruer du ned, kammerat. Jams, han skriver, at den må næsten gå til Oliver Glasner, som virkelig har fået aktiveret Pallas offensiv og spændende projekt og fodbold, de spiller. Så er der Frederik, som rigtig gerne lige vil nominere Pallas uh, Twitter-administrator, som tager tyk pis på Forrest-administrator. <laughs> det er vist noget med et tweet, om, uh, ja, som er lidt gengivet bare med uh, ironisk fortegn. Gå ind og find det selv. Så er der et par nomineringer til PL Ekstra. Tusind tak for det. Det var da dejligt at få noget kærlighed. Okay. Det var sgu også godt, Daniel. Tak. Ja, det er dejligt, tak. Dejligt. Vi ja. De glæder os til mere. Det gør jeg også. Kommer der jo midt uger i den her uge. Ja, det glæder mig ja, mig ja. rigtig Meget der til. skal samles op, og gør vi skal på lige prøve at se. men mm. der er mange ting, der kan justeres på. Igen, det er virkelig ikke en, som har været i, i ovnen længe. Jo, ideen har været der længe, men jeg vil sige, at eksekveringen, det var, det var meget fra, jeg tror mand, der sagde til dig, klar, nu skyder vi det skud afsted, ja. så må vi se, hvad det kan. Du har så. arbejdet på den sur, der er rigtig, rigtig længe, og den er blevet god. Okay. Jamen, jeg, jeg har aldrig bagt med surdej, så. Tænker øh, tænker. Mig. Det er virkelig, okay. virkelig. Og så modtog du ellers 17 beskeder fra mig i de kommende dage. Ja, hvornår udkommer det? Præcis. <laughs> <laughs> Men uh, tusind tak for det. Husk, at uh, endnu en gang, det kan man altså gå ud og tjekke ind i samme feed, hvor du finder pl Show, Så det er altså ikke fordi nogen har hacket feedet, bare fordi der står PL ekstra. Det er det nye format. Gå ind og tjek det ud, og der kommer altså et nyt i den kommende uge. Torsdag. Fredag bliver det nok. Fredag morgen ligger det ud, tror jeg. Yes. Yes den perfekte start på weekenden. Nej, hvor er du så... Ja, men jeg ved det godt, tak. og du kørte også den der Matador-reference med mig i vores tråd, ikke? Ja. Jeg ville hellere have haft den for far. Ja, lige præcis. <laughs> præcis. Nemlig. <laughs> hvor er det dejligt med en masse tirs nomineringer. og endnu en gang, Clark, lad os lige få nævnt. Hvor er det, man skal indfinde sig på lørdag den 27. april, hvis man nu ikke har nogen planer? Det er på Vesterbrogade, The Old Irish Pop i København. Mm. Og det bliver så hyggeligt. Jeg er fuldstændig ligeglad med, om folk har planer. Aflys. Kom <laughs> kan du godt holde til endnu en dag med, med, med bajer? Ja, altså, det, det går nok. Okay. Vi, vi, vi går rundt og samler ind til en fjerded hjem, ikke? nej, oh, det gør vi sgu og, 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 ikke. <laughs> <laughs> men vi siger ikke, hvor hjem er. Han kommer rendende med, <laughs> ja, <laughs> med hatten i hånden ned mellem de uh, værste <laughs> Ja, Lige præcis, sender ham til Majbo eller, <laughs> eller <andet. laughs> Kommer rendende rundt med sådan en ussel hat, hvor der står med sådan en papirlabel, PL-klubben. Ja, det er det ikke. Jeg desværre ikke nogen kontanter på mig. Nej, du har mobile pay. Super! Lørdag den 27. april klokken 12.00 åbner dørene på Old House Pop Vesterbrogade. Det er den lige over for Tivoli. Så sæt familien af der, og så gå ind og hygge dig en hel dag. Tag en masse venner og veninder og alt muligt andet med, og være med til en fremragende dag sammen med os på poppen. Fuld af en masse god fodbold. Der er, jeg ved ikke, hvor mange kampe, og vi glæder os simpelthen så meget til at se jer alle sammen. Kom hid, kom hid. Der er en times fri fad til dem, der dukker op i den første time. Hvad er der med der Clark? Du og knækker. <laughs> jeg kan bare se den der øllaminerede <laughs> sædel på siden af <laughs> den der hat, du går rundt med for mig. <laughs> Simpelthen så fedtet, altså. Vi ses på lørdag. <laughs> Match of the Week er sponsoreret af Power, hele Danmarks elektronikgigant. Og Power.dk er stedet, hvis du mangler skarpe tilbud på elektronik, eller et af de mange Power varehuse, som altså også har lokale sales for tid til anden. Gå nu ind og tjek det ud for pokker og bliv en del af MyPower, så du sparer spare 2% på dine ordre. Det er bare så godt. Jeg har lige bestilt en ny øh, opvaskemaskine. Sådan. sådan noget dør til dør montering. Ja. Og øh, det her er sådan total grundangst for fordi hvad nu hvis øh, det ikke er en rigtig model. Jeg fandt det simpelthen ind på deres hjemmeside. Trip trap træsko. To minutter senere så var ordren klar. Den kommer her i morgen jeg allerede. Jeg bestilte den i fredags. Hvor er det stærkt. Det er fucking stærkt. Ja, undskyld. Det er Det er fandme stærkt. stærkt det er alle de andre ting, du har sagt i den udsendelse, så tror jeg lige, vi klarer det i f -bop. Men tak for at deklarere en undskyldning der. Jeg er sådan op på rimelig meget den der My Power bonus nu. Ja. Jeg tror, jeg har sådan noget 500-600 kroner efter. Hold da op. Ja, Stor kanon. Ja, ja, ja. ja, Så har du næsten til en fjerde ja. Yes. <laughs> Min så har du powerpoint, mand. <laughs> Stærkt. Super. <laughs> Sammen med Power, der har vi blandt andet lavet gættespillet Fixtures, og der er altså rigtig, rigtig stærke præmier blandt andet en robotstøvsuger, og jeg ved ikke hvad. Men Power har altså også lyst til at lægge endnu mere i hatten på dig. Fra tid til anden, så siger de, hey, skal vi gå ud og lave en masse airfryer? Så siger vi, jo for fan Og så er der altså den ugentlige øh, lodtrækning, hvor vi enten trækker om et gavekort eller et headset. Og i denne uge er det blevet et gavekort, vi skal trække om for 200 kroner til... Ja, Power selvfølgelig, og det er blandt alle medlemmer af PL-klubben, vi trækker om nu. Så hvis du ikke er medlem af PL-klubben, så er det altså ikke dit navn, der bliver læst op, vel? Hvis du godt kunne tænke dig, at det måske var dit navn, der blev læst op, så meld dig ind i PL-klubben. Ja, Lad os bare. få trukket en vinder. Stort tillykke til Ronnie Harald Hovbo. Tillykke. Mm. Ronnie, 200 kroner, gavekort på vej til dig til Power, og stort tillykke med det. Tusind tak for støtten. Fedt, mand. Fedt ja. navn også. Meget tæt på Elrond Harald. Ja, Søn ja. Sønderjysk rapper. Ja, okay. Ja. Sådan er med mere min cadet. Ja. Okay, nå ja. Nå, ja. han var ret stor i nullerne. Ja, men ja, også i 90'erne. 90 ja. Han er virkelig godt flow til gengæld. Prøv ja. at lytte til noget af det gamle. Det er virkelig godt. Nej, jeg har stadig nullerne. Jo, det er det. Ja, jamen, det er meget muligt, det er det. Men du sagde, prøv at lytte til det. Nej. <coughs> jo, gør lige det. <laughs> nej. Hvad sagde du? Nu det dumme svin. Okay. Uh, hello, jungs, for nogen Jeg håber, det var et citat fra en sang. Det Der, var det virkelig, virkelig tavlig sagt. Ja, virkelig tavlig. Det er vil for mig selv nu. Skal vi finde ud titat. af, hvem der har været mest tavlig over for de andre i den her uge i uh, Fixes? Ja. Lad os det. Ja. Hvad så? Du siger, ja. 19 point. 19 point? 19 point. Okay. Jeg rocker 22. Okay. I den omgang. Og oh, flot. Hvad har du? 24. Nej, jeg vinder ingen runder. Ej. Jeg er bare totalt isoleret i i bunden, men det er også fuldstændig ligegyldigt, fordi øh, vi er jo ingenting i forhold til vores lytter. Der er øh Æh, en tottenham fan der er gået ind på førstepladsen. 407 point. Thomas okay. Lund Nielsen. Jeg tror faktisk også, han førte de sidste uge. Ja. Øh, den gode Thomas. 407, 407 point. point. Efter ham følger Nico Gam. Aha, og Nico ja, ja. Gam, han er Arsenal-fan, og endte også i top 3, hvis jeg ikke husker jeg galt. Han må lige melde ind i indbakken og melde forkert. endte i top 3 en af de foregående sæsoner. Ja. Virkelig imponerende at og, og gentage succesen. Æh, jeg skrev lige en af ja. Sebastian. Der er også Arsenal-fanen ligger på 3. plads, og så følger to Liverpool-fans, Philip og Martin på 4. og 5. pladsen. Og fra nummer 1 til nummer 5 er der altså stadig kun 13 point. Så øh, der er stadig alt at spille om mm -hmm. her til sidst i, øh, i det hele. Det er imponerende. Ja. Og ja. så kan jeg sige, at Jesper Kro Jørgensen, der er Liverpool-fan, han vandt runden. Han fik 51 point. Stærkt. Hold da op. dobbelt op. Mm -hmm. Ja, ja. Jamen, jamen stort tillykke til alle, der øh, bare er gode til det spil inklusiv mig, tydeligvis. I hvert fald bedst herinde. det fik vi jo lige understreget endnu en gang. Man kan jo altid gå ind og spille med inde på øh, fixtures.dk er der også mulighed for at gå ind. via. jeg tror simpelthen, jeg købt alle domæner efterhånden, så det er lort. Det kan jeg men, men i hvert fald bare gå ind og spille med. Det er ikke for sent. Åh, oh, det er efterhånden ved at være jeg lidt, lidt sent <laughs> ud. ikke overhæld over hele mig Jonathan. Nej, det er sgu ikke for se. okay, okay, der er altså nogen, der er, hvis de ikke har hoppet på nu, prøv at se, om de kan nå det. Ja. Det vil være en bedrift, hvis, jeg kommer ja, nogen... trots, er vi ret dårlige. Jeg er jo sådan lidt fixture-spillet svar på Lester, jeg var virkelig god i en sæson Og så har det bare været med kurs Direkte mod bunden lige siden Ja Okay Jeg blev nummer 34 der For hvad er det To sæsoner siden eller sådan noget Ja det ja. passer meget godt. Ja Nu øh, ligger jeg nummer 1342 Ja jeg ligger 16 så. Trist I den kommende uge der har vi altså rigtig mange midt opgør, men det er altså udskudte kampe, så de kommer ikke til at tælle i fixtures spillet. Det er altså ikke, fordi vi laver en mellemrunde på den konto. Det er runde 29, tror jeg, hvis nok, hvor der er en masse udskudte kampe fra, plus det løse. Så det er altså den kommende weekend, hvor vi går ind i runde 35. Jesus Kristus. Men øh, der har jeg et godt bud på en øh, match of the week, og det er om søndagen, hvor Tottenham hjemme tager imod Arsenal. Er jeg helt skæv på den der? Nej, det synes jeg, det. jeg ikke. Helt klart. Springer vi så bare fixtures over i midten af uge? Det er jo en udskudt runde, der reglen altid været. Ja, det ved jeg godt. men, men vi kunne, er til, også, for at blive brudt, brudt af. også lege lidt, ikke? Jo. Vi også bare smide det hele op i luften og lade det eksplodere, ikke? Det er ren anarki. Vil du, vil du gerne have, at vi, vi, lader op til den store weekend sammen vi, vi, med vores lyttere? I, I, har nedstemt mig to et på forhånd. Kom Fed. nu bare, Find yes. nu bare ud af, hvad I gerne vil. Sådan. <laughs> fedt. Jamen, så er der, der midt Ej, hvor fedt. Skal vi slå dem sammen? Ja, det skal vi. Skal vi slår dem sammen. Ja. Okay, så vi har... Kæft, I har 16 kampe. Og Fist? tage os af. Ej, ej, ej. ej, ej jo, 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 den jo. jo, jo. Det bliver fedt. Det er rigtig fedt. Vi, så... også, vi har fremrykket optaget til søndag aften, så man har endnu længere tid til at sætte sin fixtures. Det er, det er, ja, rigtig. men den udkommer stadig ved kl. 4 om natten mandag. Ja. Jeg ja. Ja. er helt til tirsdag aften til at sætte deres ja. Og ellers må, må man være medlem af PL-klubben, for ja. der kan man jo sætte frem til hver deadline i hver kamp. Nej, ja. et incitament okay. vi skaber her. Live on tape. Det er smart, ikke? Jo, det er fandme i orden. Øh, jamen, du siger Arsenal-Tottenham Jamen, når vi har så mange kampe, skal vi næsten, eller Tottenham Arsenal, vi skal næsten have lov at vælge en hver? Ja. Ja. Så tager, så tager... den, der holder sig inden for reglerne og siger Tottenham Arsenal den tager du... esten, okay. 28. april. Hvad har vi ja, Men Det kan, tager... kan ikke være det samme hold, vel? Fordi der er Arsenal Chelsea her. Så tager jeg, jo det kan det godt, ja, det er. men jeg tager Brighton City torsdag aften. Den har jo en ret afgørende betydning for, hvor vigtigt det egentlig er for Arsenal overhovedet at spille. <laughs> Nej, hvor du sygt jeg. Nej, vi ved, hvad jeg mener. Og for, for, mit eget hold også. Ja, okay. okay, jamen, jeg tager en, en lørdagskamp så. Jeg tager sgu den sene lørdag. Aston Villa mod Chelsea. Okay. Det er et direkte kamp om, ja, Champions League, og så den her 6. plads, som Chelsea, de jagter. Fair nok. Okay. Jamen, det er, så har vi også noget ligesom at holde, så kan vi holde folk lidt på poppen lørdag, fordi der er lidt at se frem mod til den ja. seneste kamp. Hvor er det sygt, du ikke tager Everton Liverpool? Ja, men jeg overvejede den også godt, men, men den tænker jeg faktisk, at Jonathan blev dykke ned i, det gjorde han så ikke. Der er også ja. West Ham Liverpool. Everton Liverpool. Everton -Liverpool. Nu, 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 stopper jeg lige Kæft, der. Der mange, mange her. Skal alt bare være match of the hvornår week? Hvornår har Everton <laughs> sidst vundet noget som helst i de der Merseyside, der Åh, hvis... oh, de frustrerer sgu tit Liverpool og får op på, uh, ja. på Guderson. Hold fast i Aston Villa Chelsea. Aston Villa Chelsea, hvornår er det? Det er lørdag kl. 21. Oh. <laughs> hvad er du sagde? <laughs> tak. <laughs> <Klok? laughs> Ej, det var <laughs> Hvorfor har jeg sagt 14-19? Nej, hvad hedder det? Jeg, har, jeg, jeg tager uh, Brighton City, og det er torsdag aften kl. 21. Og så tager jeg Søndag den 28. tager jeg Tottenham mod Arsenal. Og det er de tre matches of the week i denne giga-runde. Det er fantastisk, David. Ja, det er rigtig fedt. Agent det. of Chaos. Det. Ja, fuldstændig. Ja, tak til Power for at uh, lægge navn til galskaben trods alt. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige efterhånden. Andet <laughs> end at uh, huske næste gang, at du står og mangler noget elektronik eller nogle hårde hvidevarer. Uh, lige om snart. Jeg lover, når Peter Tanne er færdig med... Uh, ja, kulde øh, og alt muligt andet. Når det gode vejr kommer, så kunne det måske være et, øh, en lille transportabel anlæg eller noget andet, men lige kan sidde ude i en dejlig park og sidde og lytte på. Det kan man for eksempel gå i Power og købe. Prøv lige at tænke lidt mere frem, i stedet for at det bliver så indelukket det hele. Power.dk er i hvert fald et godt sted at gå hen, hvis man har lyst til det. Det er et helt oplagt sted. Lige præcis. Så tre gange match of the week i en mega gigarunde, som springer alle rammer og bryder, og bryder alle regler, og jeg ved ikke hvad, sammen med Power. Det synes jeg, vi skal gøre. Det er kulinas, og det gør det. Godt, det her, det var match of the week. Praktisk samarbejde med Power. Og så er vi nået til ind. Ja. Ja. Endnu en fantastisk fodboldweekend. Ja. Yeah. Og der er endnu mere på vej. Ja. Yeah. Midt ugen var sgu også spændende med yeah. en masse europæisk fodbold og mandagsopgør og så videre. Altså, de er, det er skønt. Mm. Skønt, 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 skønt. Vi lever en spændende tid. Det gør vi. Sikke en spændende finish. Vi går i møde. Både yeah. i top og til og jeg glæder mig til at samle op på det hele sammen med jer to i næste uge, men altså også inden da, hvor vi har PL-ekstra, som altså udkommer. Og det kan altså være, at øh, nogle af de faste segmenter eller måde at gøre det på, det hele det er altså lidt øh, i, i beta mode lige nu, men jeg er rigtig, rigtig glad for at den modtagelse, der har været. I hvert fald så husker, hvis man godt kunne tænke sig mere PL-showet på den ene eller anden måde, hvis man godt kunne tænke sig at give os et rygstød sådan så, at vi kan få den slags ting til at blive realiseret, jamen så er der altså en vej frem, og det er en på pl og blive en del af PL-klubben. Du vælger altså helt selv. Om det er 25 kroner om måneden, 100 kroner om måneden, 65 kroner om måneden, det er helt op til dig selv. Bare sæt den slider, sådan så at du synes, at den lige præcis matcher det, du gerne vil give. Vi er dybt taknemmelige for et hvert bidrag, fordi på den måde, så kan vi være med til at øh, fortsætte det, vi har gang i her, som er ren galskab og øh, en masse fodboldnørderi derudover. I studiet, der har jeg som altid Clark James og Jonathan Rønning Larsen, og der må jeg så ikke sige øh, som altid alligevel. Nej, ikke længere. Ikke længere? Ikke efter, du har fået dit solformat. Når no, jeg er i landet, så har jeg en masse sjov. Der er jeg to med. Det er jeg rigtig, rigtig taknemmelig for. Tusind tak, fordi I har lyst til at dukke op denne søndag aften og optage sammen med mig og optage sammen med Power og The Old Dives Pop. Husk at sende en kærlig tanke eller gå i deres retning næste gang, at du har lyst til at gå ud og uh, lufte hestekrammerpunkten på den ene eller den anden måde, fordi så er de altså klar til at tage imod både det ene og det andet, og de er så hjælpsomme, så det er det bare med at komme afsted. pl -showet. vi udkommer altså fast i mange forskellige podcast, platforme og altså også på YouTube. Hvis du er en af dem, som endnu ikke har været forbi smide fem stjerner, eller et like, eller subscribe, eller føl, eller hvad ved jeg. Bare gå efter noget, der siger bing, kling, dong, whatever. Gå ind og føl, gå ind og smid stjerner. Vi bliver så glade for det hele, og så hjælper du os yderligere på vej. Lad det være ordene. Tusind tak for den her omgang. Selv tak. Fornøjelse. Selv tak. Vi ses på lørdag på Vesterbrogade. Old Ice Pop kl. 12.00 åbner dørene. Vi glæder os til at se jer alle sammen. Og ellers så ses vi til en ny omgang pl på næste søndag. Skal vi ikke se det? se det. det er det Tusind tak, fordi du lyttede. Eller så med pl er produceret af Kvartrup Media, der også producerer NFL-showet, Golfshowet og Born Unplugged. Podcast, du skal abonnere på, ud over pl NFL-showet NFL -showet giver dig alt om den amerikanske fodbold. Golfshowet er for dig, der elsker profgolf. Og Born Unplugged er den politiske urevy, du ikke må undvære. Find de mange podcasts, der hvor du lytter til pl -showet. Vi er tilbage på mandag. Tak fordi du lyttede med.